Filmfædre. Hej Martin. Hej Dennis. Og velkommen til Filmfædre alle sammen. Jo. Ja, og selv tak Dennis. Og det bliver tid til, at vi optager et nyt afsnit. At vi sender et nyt afsnit. Og i dag optager vi over Skype. Skype. Ja. Ja. Det var ikke lige muligt for os at komme til at mødes, så vi tog den hurtige løsning. Men vi har valgt en fremragende film at snakke om. Og det er mit helt klare indtryk, at da vi fik nævnt filmen her for hinanden, at så vi begge to, jeps. Ja. Fordi vi fandt ud af, at vi har faktisk aldrig taget os af en tegnefilm før. Nej. Og der findes mange fede tegnefilm. Ja, og navnet Asterix blev kastet i grams. Ja, det var jo dig, Dennis, der sådan ud af det blå kom med nogle dejlige ord, hvor du sagde, jeg kom til at tænke på, Martin, kunne vi ikke prøve at tage en tegnefilm? Og så sagde du ordet Asterix, og så skulle vi lige snakke om, jamen, hvad for en af dem er det, vi skal tage? Fordi der er jo rigtig mange. Hvad for en skal vi tage først? Du var temmelig klar i spyttet, hvor at du kommunikerede til mig, min yndlings, det er altså den der med de 12 prøver. Ja. Og jeg kan huske, som barn, så var det også min ultimative favorit. Ja. Jeg vil sige, her i mit voksne liv, er der nogle af de andre, jeg synes, der er lidt sjovere, men det ændrer ikke på, at jeg synes virkelig, at det her det er en top underholdende film. Ja. Den har en, vi har fundet ud af, som vi begge to lige har fået den gennemsnit igen, at den har en spilletid cirka på samme længde som Showdown Little Tokyo. og der er jo nødt til at sige, at det er jo garanti for gode varer. Ja, det kommer til at gå drøn hurtigt. Mine noter er forbløffende korte. Ja, der, altså, den har så travlt, den her film. Ja. Men den er den er vidunderlig. Asterix og Obelix, det er jo de her tegnede galler, lavet af Goscinny og Uderzo. Ja. Og det er da i hvert fald den slags, nogle af den slags tegnefilm, jeg blev flasket op på som Knight. Som Knight, ja. Altså, jeg vil sige, at for mig, der stikker det jo helt tilbage til tegneserien, altså biblioteket. Hvor man, og det, Asterix, har jeg en fornemmelse af, det var over det hele. Når du var nede på skolebiblioteket, når du var nede på det kommunale bibliotek. Og jeg husker også, at vi har haft nogen til at ligge derhjemme, som vi har købt ret billigt et eller andet sted. Ja. Og udover det, så har jeg også sådan, altså for mig så ligger Asterix sådan sammen med Lucky Luke. Ja. De har sådan lidt den samme... Ja, samme vibe. Samme vibe af, at det er skørt, og hvor det ene, det er jo fransk, og hvor det andet, det er... altså, nu er det italiensk, ikke? Jo, det skal nok passe. Ja. Og så har den også lidt, vil jeg sige, at den ligger sig ikke tæt op ad det, men der er også lidt... Jeg kan også mærke sådan, når jeg tænker på Asterix og Lucky Luke, så kan jeg heller ikke lade være med at tænke på Tintin. Altså... Ja, vi har nok også set det samtidig. Ja. Jamen, det man jeg også sige, altså det var også... jeg så meget gerne både Lucky Luke, Asterix, Obelix og Tintin som Knight. Ja, præcis. Helt ærligt, det gør jeg også gerne den dag i dag. Ja, helt sikkert. Og nu vil jeg jo ikke... jeg vil aldrig opfordre til ulovligheder. Nej. Men jeg vil da godt måske bare gøre opmærksom på, at der findes sådan en hjemmeside, der hedder noget i retning af youtube.com. Og der ligger måske nogle Asterix tegnefilm med dansk tale. Og noget af det, der er helt fantastisk, det er også, at der ligger en hel stribe Asterix hørespil derinde. Åh, ja, det er genialt. De er vanvittigt gode. Og det er blandt at... nu sad jeg lige tidligere her i dag og lyttede til Asterix og Britterne. Og det er stadigvæk
med gode gamle Ove, ja, som Asterix, og Henrik Kofod også. Ja. Og den mand, og jeg elsker, når han fortæller. Ja. Han har fandme en god stemme. Altså. Han har en fantastisk stemme. Ja. Men skulle vi ikke lige bruge det som en segue til at lige at falde lidt i svime over Ove Sprogø? Jeg vil lige sige en anden ting lige, ja, omkring Asterix. Det er faktisk, at jeg synes, det var fordi, nu snakker vi lige om Asterix og Tintin og dem der. Så det sjove er, at jeg synes, Asterix og Tintin har gjort noget af det samme. Det er, at de har udgivet en film, som, hvor der ikke har været en tegneserie tilhørende til filmen. Og der blev jo lavet Tintin og Hejsøen. Det var, ja, jo ikke et seriealbum, der blev lavet. Det blev jo først lavet bagefter. Ja. For Tintin og Hejsøen var alene. Og Tintin og de 12 prøver, der blev tegneserien også lavet bagefter. Asterix og de 12 prøver blev også lavet bagefter. Så, ja, jeg har altid syntes, at der var et eller andet der gjorde, hvad det hedder, universet større. Og sådan, nej, hænger det måske sammen i en eller anden kosmisk... universel måde, jeg ved det ikke. Jeg kan bare godt lide, at de har gjort det samme, og måske er blevet inspireret af hinanden. Ved du hvad, måske? Ja. Who knows? Men det var Ove, vi kom fra. Ove. Jeg, F-U-C-K-I-N-G, elsker Ove Sprogø. Jeg, ja, synes, han var en gudsbenået skuespiller. Lejligheden var tom. En nabo havde lånt os nøglen. Min første tanke var, hvorfor bor her ingen her? Den ene nabo, hende med nøglen, hun var underligt tavs. En anden nabo var lidt mere meddelsom, hun forklarede, at den unge pige, som boede her, nu boede et andet sted, men at hun stadig var lejer. Jeg sagde endnu en gang, at der søn er lejligheden ikke bliver brugt. Jamen, den bliver da brugt. Jamen, hvorfor er den så tom? Ja, den er mindre tom sommetider. Nå, hvornår? Om natten. Om natten. Kan de virkelig ikke gætte det her sprog? Og man glemmer nogle gange, hvor fantastisk han var som stemmeskuespiller også. Ja, ja. Den der lakoniske Lucky Luke. Yep, yep. Ja. Og så også her, den her lille begejstrede galler, ja, Asterix. Hej. Der nogle gange er en lille smule nedladende over for Obelix, ja, men så, ja, det er jo bare for sjov. Ja, det er altså, bare for sjov. Han er så karismatisk. Han var så karismatisk hos Sprogø. Og du ved, bare ikke til at stå for. Nej, overhovedet ikke. Og han var også vanvittigt sød, som, du ved, Jasmins mor i Aladdin. Ja, ikke hans mor, men hans far. Far, for hans far. Sultanen, ja. Ikke mor. Det kunne også have været fedt. Ja, det kunne det da. Og ja, alternativt for sådan en... film at være. Du er OBQ alt. OBQ alt. Og for nu lige at citere Ove Sprogø. Man kan jo ikke gøre for at man har charme. Altså, han havde jo en dejlig, dejlig stemme. Ja. Kæft, han havde en dejlig stemme. Helt vildt. Helt vildt. Og det, jeg synes, der er så fedt, altså, og det er jo det, man kan mærke ved især de rigtig, rigtig gode stemmeskuespillere, om de så, ja, også er, du forstår mig ret, rigtige skuespillere, altså teaterskuespillere, filmskuespillere, eller de kun arbejder med stemmeskuespil, men dem, hvor du virkelig mærker, de er begejstrede, og de giver sig fuldt ud, ja, at der er i hvert fald ikke noget, der får mig til at tænke, at Ove, han ikke gav den gas her, altså at han gjorde sig umage. Ja da. Ja, det er jeg ret sikker på. Ej, jeg tror også, han synes, det var sjovt. Altså han, man kan også sige, at jeg ved jo ikke, hvordan de er optaget det, men man plejer jo bare at tage dem ind og tage én stemmegang sådan. Ja. Men det kan jo være, at det har været sådan efter teater, efter de har lavet noget et eller andet, og så skal de ned og optage det her, ikke? Og det kunne jo godt være, at ham og Dirk, de er gået hånd i hånd. Nu skal vi sgu ned og optage, gamle ven. Det kan man jo godt bilde sig selv ind, måske. Jeg ved, at det er jo ikke uhørt, man gør det. Der er en amerikansk tegnefilm, der hedder All Dogs Go to Heaven, mener jeg. Men hvor at det var Burt Reynolds og så Dom DeLuise, du ved, ude at køre med de skøre, der lagde stemmer til. Og de stod og indspillede samtidig. Ja. Og det var netop for at få den der
det der pingpong, som, ja, som de jo har udsat os for, også lige ude at køre med de skørfilmene. Ja, ja. Men min pointe var bare, at nogle gange, når man ser en animeret film, det kan også være en amerikansk animeret film, og hvor at de får fat i en eller anden superstjerne, der skal lægge stemme til, du kan bare mærke, at de har, altså, du ved, det er et job, og I får det, I får, men I får ikke mere end det. Nej. Altså, så det... min pointe er egentlig bare, at jeg synes, det virker som om, at Ove her, han gør sig umage, og det gør, at Dirk Passer saftsus med os som, ja. Som Obelix. Ja, ja, helt sikkert. Jeg vil faktisk sådan, når man nu for lige og nu bliver jeg lige sådan henledt af det, der du siger med amerikanske skuespillerne, de laver stemmeskuespil. Altså, der er jo nogen, jeg synes, der er rigtig, rigtig gode til det. Ja. Jeg synes jo simpelthen sådan en som ham der spiller Star-Lord, som hedder Chris... Pratt, ja. Synes jeg faktisk har gjort det sådan ret godt med nogle af de tegnefilm, han har lagt stemme til. Den der, hvad hed den? Den der fantasy... Fantasy Disney film han lavede her for et tid siden, hvor han spiller storebroren. Det kan jeg ikke lige huske, hvad den hedder. Nej, nej. Og så lavede han også den anden, nu her, hvor han spillede Mario. Og jeg synes faktisk, han har den der, jeg synes, han har en rigtig god stemme. Og jeg kan mærke på ham, det her, det synes han fandme er sjovt. Jeg synes, det skinner lidt igennem. Det tror jeg også. Jeg kan jo vanvittigt godt lide de der Lego movies. Ja. What do you mean? No. Ah! Der synes jeg, han er god som Emmet. Men ja. Der vil jeg også sige, generelt er min fornemmelse, at jeg tror, at dem, der har arbejdet på de film, de har haft en fest. Ja. Jeg tror, de har haft det rigtig, rigtig sjovt. Og især Will Arnett som Batman. Ja, det er fandme været sjovt, ikke? Ja, men stemmeskuespil, det er jo interessant at pommeren til, fordi... Altså, nu har jeg jo set de der Lars Thiesgaard, han har lavet på YouTube, hvor han snakker om, hvordan man gør det. Nu sagde jeg sådan, når man nu bliver opmærksom på det, hvordan, når man lægger stemmeskuespil ind, sådan at det skal passe med mundbevægelserne, fordi det er meget vigtigt, at man gør det nu. Ja. Der kan man godt mærke sig nu her, at det her, det er fra 70'erne. For der er nogle gange, så bevæger Asterix mund sig ikke, og så snakker han stadigvæk. Ja. Men det var jo dengang, man gjorde det. Han skulle sige det, der var, der stod, fordi sådan var det dengang. Ja, eller han skulle ramme noget, der tilnærmelsesvis mindede om det, der var der. Ja. Ja. Og især med Tintin og Hejsøen var det sådan. Der var det virkelig sådan, hold da op. Og Huldreng Rej havde det samme. Nu skal jeg lige tænke mig om Huledrengen Rej. Var det japansk? Ja, det tror jeg, det var. Ja, for jeg har sådan et mentalt billede af Huledrengen Rej, og så, du ved, den der ulvehunden Silver. Ja. Det mener jeg, så var jeg ikke, at det var anime, men at det var noget japansk tegnet. Ja, det var noget japansk tegnet. Men, ja. Silver Fang, tror jeg, det hed, kom i 80'erne. Hvor Huldreng Rej er i 70'erne. Og det var forbandet dårligt oversat, altså Huldreng Rej. Hvor Silver, det er jo sådan, men der var folk, der stadigvæk ledte efter original, fordi de blev genindspillet. Og det var bare ikke særlig godt. Og dem kan du også finde på det, du nævnte lige før, hvor de ligger der. Og det kan jeg godt forstå, at det ligger der, fordi at
det var jo mega godt. Jeg tror også, YouTube har rettigheder til noget af det, tror jeg. Så. Nå. Men ved du hvad, der er jo også andre end Ove Sprogøe, der ligger stemme her i. Der er jo vores sidemarker, vores sidekick, vores store, vores, hvad det hedder, man machine, og det er jo Obelix. Mm. Og den stemme, det bliver jo lavet af Dirk Passer. Ja. Det er fedt. Ja, og han lever så bestemt også ind. Jeg synes, han er skidesjov. Skidesjov. Han er skidesjov. Jeg synes allerede, at han er meget varmt. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke få jer alle sammen til, når jeg tæller til tre, og stampe med højre fod i gulvet, når jeg siger til, altså sådan her. Vil I gerne gøre mig den tjeneste? Tak. 1, 2, 3. Tak, det er et tegn til varmemesteren om at skrue ned. Det betyder meget for mig. Med et publikum, der er oppe. Jeg mener, hvad nytter det, at skiberen er oplagt, hvis hans skib også er det? Jamen, jeg synes virkelig, at den der den barnlige begejstring, som Obelix ofte har, den fanger Dirk helt vildt godt. Ja. Hvad siger du til mig, Obel eller Asterix? Hvorfor må jeg aldrig få noget? Fordi du faldt i gryden som barn. Yeah. Ja. Ja, jeg synes, det er her i starten af filmen, så er der, hvor at den her galliske landsby, den er jo omringet, og alle romerne står udenfor, og de snakker lidt om, er de her galler nu guder, eller hvad ved jeg? Og så Miraculix, han vil jo ikke give Obelix noget trylledrik, for han fandt jo gryden som lille. Ja. Du må ikke få trylledrik. Nej, se, romer! Romer! Ja, det er rigtigt. Igen, så den her virkelig barnlige begejstring, jeg synes, det, altså, det er jo noget, det Dirk, han er god til, det der med også de her små glædeseksplosioner. Ja. Ja. Og så Dirk har jo været med i vanvittigt mange film. Nu kom vi jo indirekte til at synge lidt fra, eller at omtale lidt fra, hvad hedder det, ja. Sommer i Tirol lige før. I ham og Ove, de har lavet vanvittigt mange ting sammen. Men de har jo været, de har været par jo, altså. Nej, de har aldrig været gift. Nej, men de har været sådan et par, ligesom man har haft, Søren Pilmark og Per Palsen, ikke? Altså, de har været sådan nogen, der har lavet alting sammen, og Rasmus Bruun og Frederik Siljus. Så nogen, der bare har lavet en masse ting sammen hele vejen op. Det var det første, ikke, som jeg husker, som de var med i, hvor han er relativt ung. Det er jo den der, hvor de er sådan en sporvogn i København, tror jeg det er. Ved Kongelund, tror jeg. Ja, ved Kongelund, ja, eller ved Rundetårn, eller hvad den hedder. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Ja, og det er jo sådan 50'erne, tror jeg det er, eller hvad? Det vil jeg tro. Ja, slut 50'erne. Jamen, altså, jeg vil godt give ret i, at de har lavet rigtig, rigtig mange projekter sammen. Jeg ved ikke helt, om jeg medgiver, at de har været et makkerpar. Fordi, altså man kan sige, Dirk, han havde jo Kjeld og ja. Dirk. Ja. De var et makkerpar. Et makkerpar, ja. Ja. Men det er da rigtigt, at der har været flere film, hvor man kan sige, at de spiller op af hinanden. Flodens friske fyre, for eksempel, er en af mine personlige favoritter. Og så er det også bare det der med, at de var jo begge to vanvittigt populære, så de dukkede jo op i nærmest alting. Ja. Jeg vil så sige, at så vidt jeg husker, så dukker Dirk Passer ikke op i en eneste Olsenbanden-film, gør han? Nej, det gør han ikke. Nej. Og det er jo egentlig lidt spøjst. Jamen, jeg tror ikke, jeg ved ikke, om Balling på noget tidspunkt har brugt Dirk Passer. Det kan, fordi han bruger ham heller ikke i Martha. Nej. Det er han jo heller ikke med i. Så jeg kan godt være, er der, det er ikke fordi, jeg skal gøre mig klog på det, men Dirk Passer og Balling ved jeg ikke om, jeg tror måske, at Balling synes, at Passer var for krukket, eller jeg ved det ikke. Nej, det er, jeg ved det heller ikke. Jeg forstår det heller ikke, hvorfor han er med, fordi det var jo... At man kan sige, altså Dirk Passer var jo
Danmarks største stjerne i en årrække. Ja. Så jeg tænker da også, nordisk film der, de vil da, hvorfor de ikke bare tænke haps? Altså, fordi hvis du smider Dirk Passer på, jeg fortalte mine to piger omkring Reptilicus forleden, ja. Hvis du kan huske den. Ja. Hvor at, jeg kan ikke lige huske, hvad forbindelsen var med det der med, at der er den her danske monsterfilm, den er egentlig ikke sådan vanvittig god, men så har man lige smidt Dirk Passer ind, fordi så ved man, at så er der et publikum til den. Ja, Reptilicus, og hvor det, han synger. Det er sjovere, hvis du så ser sådan nogle amerikanske anmeldere og YouTuber og sådan noget, der så skal, jamen så er der den her danske kaiju monsterfilm, men vi forstår ikke, hvorfor det pludselig er ham her pedellen, der sidder på en bænk og synger med nogle børn. Nej. Og så bliver han ristet af en elektrisk gål. We don't get it. Men, det var det der med, og det er også bare, hvad det hedder, helt vildt mærkeligt. Men det er jo den ikke, der... Det giver ikke mening i forhold til film, men det er jo at i mange henseender, så var Dirk, han var jo sikre penge. Ja, og så men var det også... Det er egentlig oprindeligt kom fra, det var det, ja. Jeg vil sige, det er, at Dirk er jo med i en af dine og mine favorit danske film, som vi har truet med, uden for rullende mikrofoner godt nok, men vi har truet med at tage, og det er jo alt på et bræt. Ja. Med Preben Kaas og Jørgen Ryge. Og Preben Kaas lægger faktisk også stemme her ja, i... Ja, han er også med her i. Og kæft for alt på et bræt er pisse sjov. Altså, den er kraftedeme sjov. Den er kraftedeme sjov. Jeg vil også sige, at udover at jeg synes, den er sjov og sådan noget, men der de er så ikke med i den her, men den Martha så jeg også det her. Har kæft, den var jeg også færdig at grine over. Jeg er kæmpe fan af Pigen og Millionæren. Ja. Med Dirk. Der har Ove desværre kun en lille rolle, men så får vi til gengæld et stykke med Axel Strøby. Og den mand, han var altså også genial. Jeg mener så ikke, at Axel Strøby, han har lagt stemme i den her, men jeg ved, at han lægger stemme til en centurion i nogle af de andre Asterix-film. Ja, det er rigtigt. Og det passer også den, godt til ham. Den der, hvor de bliver ved med at få... Er det Sejren over Sæser, der hvor at han har givet dem sådan en hårmikstur, Miraculix? Ja. Der hvor at deres hår og skæg, det vokser helt sindssygt. Ja. De vil have trylledrikken og... Miraculix, han sender en eller anden romer tværs over jorden for at finde, jordbær, så det er bare for at snakke på dem. Ja. Og centurionen, han begynder at sige, ja, men Axel det kan Strøby, jeg sgu ikke han huske. Han var kraftedet med sjov. Ja. Det er en af de første, den der, du snakker om. Jamen, det mener jeg. Ja, den er også sådan, den er også tegnet på en helt anden måde. Jamen, altså, det er jo noget af det, jeg synes, der er fascinerende ved alle af Asterix-tegnefilm, fordi jeg tror faktisk ikke, at det er det samme selskab eller tegnestudie. Jeg tror ikke, der er et tegnestudie, der har lavet to film i træk. Nej. Altså, for eksempel, jeg mener, at den der, den er så fra nullerne, tror jeg. Den der hedder Asterix og Vikingerne. Den blev tegnet, hvad hedder det, A-studie her i Danmark. Ja. Jeg tror, det var dem, der også tegnede sig som Terkel og Knibe og sådan noget. Så det, igen, det fede er, at de har deres unikke stil. Ja, altså, jeg ved det også sådan senere hen, så har der været fokus på, altså for eksempel, jeg mener, da de lavede Asterix og Vikingerne, der var der et mange danskere indover i forhold til den, og bare for at få det til at ske, men også at få den lavet, det er sgu også ret fedt. Ja da. Den synes jeg egentlig er okay. Jamen prøv at, altså... Man kan sige, at det der er udfordring, det er også igen, altså nostalgien, den er stærk, hvis en som Asterix og Obelix indtager Rom. Også fordi, at det er netop de her folkekære skuespillere og barndomsspillere. Og hvor man siger, at det er bare lidt sværere at hisse sig op over David Ove som Asterix. Ja. Men skal vi men prøve der, at... Ja, men der er jo mange flere, kan man sige. Altså, vi kan vel godt sige, når det er, at vi lige... Det er jo forresten. Jeg vil snakke om Jesper Klein. Ja, jeg synes jo, han er jo, altså han er jo Pusinus. Ajus Pusinus. Ja, Pusinus. Og så, hvad Ulf Pilgaard fortæller, altså det synes jeg også er ret fedt. Ja, og ved du hvad, jeg sad virkelig og lyttede, da jeg læste, at det var Ulf Pilgaard med. Han er også rimelig ung på det her tidspunkt. Det lyder simpelthen ikke som Ulf Pilgaard. Nej, det gør det ikke. Overhovedet ikke. Og så, hvad det hedder, Otto Brandenborg kom jo også ind i forskellige steder. August Buhmann. Ja.
Ja, præcis. Kan du huske den amerikanske skuespiller Miguel Ferrer? Vi har lige snakket om som Bob Morten. Ja. Der, jeg våger at påstå, at Otto Brandenburg, han er den danske version af Miguel Ferrer. De havde bare begge to den her stemme. Den her stemme. Jeg synes bare, Centurion, de er jo guder, de er ikke mennesker. Ja, men han er bare lidt sejere, Otto Brandenburg. Kan du huske det program, der hedder Her er dit liv? Kan du huske det? Svagt. Ja, da, han lavede jo, hvad det hedder, Her er dit liv, Otto Brandenburg. Og så blev han kaldt ind til det. Og så var han skulle vist synge på i Tivoli eller på Bakken eller et eller andet sted, hvor han skulle stå og synge sang. Og så kommer ham der af verden for Her er dit liv. Han kom op klædt ud som en abe eller i et kyllingkostyme. Ja da. Og så finder han ud, at han er med i Her er dit liv. Og så kommer Otto Brandenburg med ind, og han får alt kørt igennem. Og altså, han snakker om det, der er alle mulige ting. Og dagen efter, så ringer han så tilbage til studiet og siger, jeg er desværre nødt til at meddele, at jeg kan simpelthen ikke huske, hvad vi snakkede om i går, fordi han var så pissefuld. Otto, har du nogensinde tænkt på at lave dit eget havemagasin? Ja, det har jeg da. Hvem har ikke det? Men han skal også passe på sin fritid, ikke? Ja, men det tror jeg jo også er den, vi helst vil høre om. Altså, det er jo som regel det, der interesserer. Altså, det, der egentlig ikke kommer os ved. Ja, det er ligegyldigt. Ja. Ja, ja. Ja. Så hvis vi kunne dvæle lidt ved det. Altså, og hvad laver du i din fritid? Ja, der synger jeg lidt og sådan noget. Har du stemme, slags. Har du stemme til det? Det ved jeg ikke. Det er kun for sjov. Det var allerede, da jeg var dreng, der var vi nogle knægte hjemme i Strassen, der havde lidt svært ved at holde vores kæft. Så dannede vi en sangkvartet, og så optrådte vi for dem, der eventuelt gad høre på det. Og og han var også taget ud, lige efter han havde været derinde, så var han taget på Bakken for at drikke videre, eller Tivoli. Ja. Altså, og jeg kan huske, at jeg har set det der, man kan overhovedet ikke mærke på Otto Brandenburg, at han er pissefuld. Altså, han virker helt fattet og sidder og griner, og sådan, ja, jeg kom med anekdoter. Han var jo nok desværre i vanvittig god træning. Altså, jeg har også hørt historier om derfra, skal vi kalde det, hans livs efterår. Også hvor man kan sige, at han skulle ud og spille på festivaler og sådan noget, at han, du ved, han var så besoffen, at du ved, han kunne knap nok sidde ned. Ja. Og at, altså, amen, og det er jo bund og grund, så er det jo bare vanvittig synd, for han var jo talent. Helt vildt. Altså, han... han var jo et af de der multitalenter, fordi man kan sige, udover at han så var en dygtig sanger, altså, om man så kan lide hans musik eller ej, det er jo, hvad det er. Men han var en god sanger. Havde en fantastisk stemme, for eksempel til stemmeskuespil her. Og var jo bare en lun skuespiller også. Altså, Gummitarzan er jo et fantastisk eksempel. Det er jo helt fantastisk, ja. Ja, han er jo en fremragende Ole. Og han, når han spiller sur, han er sådan en, nu siger jeg det igen, jeg tror, han er sådan en, når han bliver rasende og skal skælde ud, så tror jeg kraftedeme, at han kan skælde en ud på den mest vanvittige måde. Jeg kan huske, at han spiller en soldat i Piger i trøjen, ja. hvor han lige pludselig finder ham der fra Taxa og Guldregn, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder. Han ligger og kravler rundt, fordi de skal ind til pigerne, fordi han skal ind og finde sin søster. Så står han og kigger på ham, rejs dem op, ret ryggen, står han sådan og glor på ham og truer ham der. Og Torben Jensen hedder han. Ja. Han står bare, og han er jo sådan en, man heller ikke vil have en hvad det hedder, voksen skal ud af. Han står nærmest sådan over for Otto Brandenburg, fordi han får den der fuldstændig vanvittige hæse stemme, hvor han bare lyder som ondskaben selv. Ja. Ja. Jeg tror altså, Otto Brandenburg, jeg vil bare påstå, at han er vores Nick Nolte. Ja, jeg vil sige, der er en størrelsesforskel. Det er der, men stemme-wise... Eller stemmeagtigt, eller stemmevis. Jamen, jeg holder mig til min Miguel. Det gør man også. Men agree to disagree. Ja, det, nu skal vi i gang med at snakke film, skal vi. Ja, det skal vi kraftedeme med.
Vi henkastes tilbage til år 50 før Kristi fødsel. Ja. Vi er i Gallien, og vi panorerer gennem skoven. Ja. Det er det dumme, så panorerer gennem skoven, så lige pludselig så panorerer vi forbi en bunk fuld af affald. Ja, affald, og det er en madras, der ligger der. Der er blandt en madras med fjeder, der stikker og en ødelægt cykel og et bur, tror jeg. Så er en masse ødelægt. Ja. Så kære Ulf er nødt til at sige, nej, nej, jeg sagde år 50 før Kristus. Yes. Så forsvinder det. Hør nu her. Hør nu her, jeg bad om år 50 før Kristus. Nå. Der, det var sådan lige en point til os skovsvin. Ja, absolut. Og især i 80'erne, der 60'erne, 70'erne og sådan noget, hvor folk de bare svinede. Jamen, det var der jo nogen, der tog sig af, og det forsvandt af sig selv. Det er jo skidesmart. Ja, ja. Men den starter jo ligesom, I alle sammen starter med, at vi lige skal se, at Rom har jo belejret det meste af verden, og især Gallien. Ja. Lige bortset fra en lille landsby op nordpå, tæt ved kysten. Og det var jo det der klassiske billede, at vi har et kort over, hvad det hedder, det må jo være Frankrig, eller hvad? Jo, man formoder. Ja, og han har jo så taget de her steder, og så kan man se, der er det her stempel, eller hvad det er, der sådan er nede i kortet, og man kan se de her tæller stående omkring, og så er der den her lup, der kommer op, og sådan har ned på, og de er med i alle tegneserier, jeg elsker det. Ja. Og det er nærmest sådan, fuldstændig taget ud af bogen, kan man sige, og lagt op. Og folkene i denne by. Ja, ja, altså det, jeg tænker, det er absolut visuel identifikation af, jamen det her, det er tydeligvis en Asterix-tegnfilm. Ja. Og fortælleren, han tager så med ind i landsbyen, hvor vi først møder Majestix. Majestix. Som jo er byens høvding. Ja. Åh, må jeg ikke godt sidde på skjoldet i dag. Ja, han er lidt en tøffelhelt. Ja. Det er hans kone, der siger til ham, at det er fordi, han gerne vil op og sidde på skjoldet, men det må han ikke, fordi hun skal ud og købe ind. Så hun bliver løftet rundt, og han står sådan og tager hænderne. Ja, de er væbner. Ja. Han står med hænderne i lommen, og... Ja, og så sparker... Ja. Og så møder vi byens barde, Trubadurix. Ja. Og jeg vil sige, Trubadurix, det er en hård film for ham, det her. Han får saftsus med nogen på lampen. Det gør han altid jo. Enten så bliver han bagbundet og hængt op i et træ, og så hænger han der. Ja. Altså sige, han får en lille smule hævn senere i filmen, men indtil da, så får han sådan en ordentlig Bud Spencer-gok lige oven i nøden, så han ryger tværs ned i jorden. Jamen, er det smeden? Altså, der er jo smeden, ja. og jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Smeden og fiskehandleren. Ja. De har sådan en eventlig fejde mod hinanden. Men det er vist nok smeden, der kommer og giver ham. I dag er det smeden. Ja. I den her er det smeden, ja. Ja. Så møder vi jo Idéfix, den søde, søde bitte hund. Ja. Og så Obelix. Obelix. Og Obelix, han er den stærkeste. Ja. Den stærkeste galler. Fordi han faldt jo i gryde med trylledrik som lille. Og han har den her mikroskopiske hund. Ja. Og i den her film, der starter han med... Lille hund! Ja. Lille Idéfix. Ja. At den skal hjælpe ham med at flytte de her bautasten. Ja. Det er... Jeg vil definere det som... ret optimistisk. Og det prøver Asterix jo også på at fortælle ham. Ja. På den der sådan... Det er der, hvor jeg synes, det er sjovt med Asterix, fordi nogle gange så kommer han til at lyde sådan en... Skal vi kalde det en my bedre vidende? Ja, altså... men er det ikke også her i starten, vi får titelmelodien? Er det det her, hvor det er den der... Er det den her, der er det? Det kan jeg sgu ikke huske. Nope. Fordi i de andre, der er det jo, hvad venter vi på? Altså, det er jo briterne. Bare med at føle... Nævner Asterix. Jeg kan sgu ikke huske... Dog, så skal jeg spille det for dig. Fordi så ved jeg... Jeg er på Bluetooth. Åh. Oh. Just give me a second. Ekstra filmproduktion Berlin. Ja. Ja. Så
ja. Badab, badab, badab. Det er faktisk en af de intromelodier, der er mindst genkendelige. Ja, det er faktisk rigtigt, ja. Ja, og jeg ved også, at blandt nogle Asterix Obelix filmkonnoisseurer, så bliver den her faktisk også regnet for at være en af dem, der er i den lavere ende, simpelthen på grund af produktionsværdi. Ja. At musikken er ikke helt så ikonisk. Tegnestilen er måske ikke helt så smuk. Nej, altså, hele vejen igennem filmen, synes jeg faktisk, at de leger utrolig meget med mediet igennem. Altså, der er nogle ting, nogle tidspunkter, jeg synes, kunne man lave det dengang? Altså, det er fandme fedt. Og noget af det er også sådan lidt... Men jeg synes også, den er dyster, end de andre er. Der er virkelig nogle tidspunkter, hvor jeg sådan... har de turet altså, den bliver da lidt mørk, hist og pist. Ja. Men vi møder Asterix. Og han er jo så landsbyens modigste kriger. Han er blå, og han er god, som dagen er lang. Ja. Og så er det igen her, hvor at de leger lidt med mediet. Fordi så fortæller en god gamle Ulf, han fortæller så, jamen, Asterix, han bliver udgivet i mange lande. Ja. Og så får, du ved, så får man et flag af Storbritannien. Hello! Ja, hello! Og hvad hedder det? I Italien, ciao! Ja, eller Arrivederci, eller hvad det var. Og Amerika, hi! Ja. Og igen, der kan man godt mærke, at det er et par år siden, at man lavede, fordi så på et tidspunkt, så trækker han lige sig selv i øjnene, så de bliver sådan lidt smallere. Ja. Fordi, ching, ciao! Ja, fordi så er det Asian. Ja, og så bare sådan, Ove, nej, Ove, du må ikke! Det må ja, og så noget, der er lidt sjovt, så kommer det franske flag, og så... Ja, ja det er jo... ved du, hvorfor de har valgt en høne? Eller hvad hedder det? Det er jo sådan en hane, jo. Det skal fortsætte være. Det er jo fordi, at hanen er jo Frankrigs nationalfugl. Det er derfor. Så det er en henvisning til det, sådan. Det kan godt være. Det er det. Jamen, det er, det er derfor. Jeg er helt 100 på det. Det må du også gerne være der. Jamen tak. Ja, velkommen. Ja, godt. Så møder vi jo landsbyens druide, Miraculix. Og han... Og hvem lægger stemme til ham? Er det ikke også ham, der lægger stemme, og så ham, vi møder senere, der sidder oppe på toppen af bjerget? Er det ikke det samme? For har de ikke begge to den her stemme? Det er det jo nok. Ja. Det er det jo nok. Nej, Obelix. Du behøver jo aldrig få noget. Du ved udmærket godt, at du faldt i gryden som spæd. Jeg faldt i gryden som spæd. Bla, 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 bla. Nej! Se, Roma! Jeg kan ikke huske det, men det er vel den der hese stemme, de snakker med. Det er rigtigt. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvem pokker det er, der se. Ja, altså, nu skal man jo ikke stole på alt, hvad der står på Wikipedia, men ifølge Wikipedia, så er det jo faktisk Jesper Klein, der er Miraculix. Ja. Men det kan da godt være, at det er ham, der... Det kan da sagtens være. Det skal nok passe, han... Ja. Det er fordi, at problemet er, at jeg synes, den stemme, og det er jo nok, det er bare, den minder mig om, hvad pokker hed han? Jeg tror ikke, det var Ebbe Rode. Der er den der, Olsen-banden går amok. Ja. Hvor og det Benny han har fået en forlovet, der hedder Ravna, og hendes far har sådan en kiosk. Ja, det er ham der. Åh, han er jo bare akademiker. Ja. Jeg synes, det lyder som ham. Ja, det er også ham, der er med i Olsenbanden ser rødt, hvor han sidder ned. At det skulle overgå mig. Ja, ja lige præcis. Han skal bure ham derinde, han skal bure Egon inde derinde. Sådan, at jeg skulle bure ham, det er en ære. Ja, det er rigtigt. Ja, nu vil de jo ikke tage det her personligt.
Jeg er bange for, at de misforstår. Vi har ikke noget imod dem som person, og de er sikkert et overordentligt elskværdigt menneske. Men når det gælder familiens ære, så må man tage sin skæbne. Det må de dog kunne indse. Ja, de kommer så sandelig i fint selskab, kan jeg love dem. Stedet er ellers forbeholdt slægten. De står her rundt omkring os. Alle disse medlemmer, der enten var krøblinge eller idioter, eller på anden måde, har bragt skam over familien. Men det er da sådan, er det ikke Ebbe Rode, eller hvad fanden er det, han hedder? Jamen, jeg kan ikke, det er også ligegyldigt. Nej, det er også ligegyldigt. Det er en, i hvert fald en Ebbe Rode-type. Ja, men det var ret i, de lyder, det er også den fornemmelse, jeg har, at det er den type der. Ja. Ja, ja, men det er bare, at man får, det problemet er, at det er så fast integreret i mit hoved. For mig vil Jesper Klein altid være ham, der i den der nytårsspecial, jeg ved ikke, om du kan huske, der var sådan et fysikprogram, der hed VTEC, ja, på etteren, med en gut, der hed Egon et eller andet, men han havde en nytårsspecial, hvor Jesper Klein, han kom ind som forskellige figurer, og de skulle have noget fyrkeri. Ja. Og så på et tidspunkt, så kom han ind som sådan en punker med med farvet hår. Og Egon der, han ville jo kun sælge ham lovlig fyrkeri. Ja. Ej, så noget hønsefis. Altså, det er kun nytår en gang om året. Altså, man skal have et ordentligt knald, ikke? Jo. Hvad har du? Jo, altså, hvis du endelig vil have noget, der siger bang, ikke? Ja. Så har jeg for eksempel noget her, jeg synes, der sådan set se en pistol. Ja, det er plastik, det er jo ikke rigtigt. Jo, men det kan godt sige noget, ikke? Så sætter man den ned her, ikke? Og det er noget pjat. Sådan. Og det har bare siddet fast i mit hoved. Jamen, var han ikke også, altså jeg husker der i starten af, inden man skulle se, hvad hedder det, Julerup Færreby, der var det jo sådan, de skulle over med aviser. Der var, gik det de der karakterer der igen, gjorde det ikke? Jeg husker bare, at Jesper Klein, men det kan godt være set, for jeg synes bare, husker, at han står der på færgen sådan, og så spiller han alle de der karakterer, han har lavet. Det kan godt være, jeg kan ikke huske det. Nej, det kan jeg. Ja, altså, det er også det. Jeg håbede, du kunne huske det, men anyway, nu er der ingen, der ved det. Miraculix, han er jo landsbyens druide, ja, og han laver trylledrik. Ja. Og igen, der er jo det her arbejderbej, at alle i byen, de må få sådan en tår trylledrik, der giver dem superkræfter, bare ikke Obelix. Du faldt jo i gryden som lille. Ja. Og et eller andet sted er jeg nødt til at sige, at jeg synes, det er en smule tarveligt. Det er jo rigeligt. Ja. Eller er det fordi, Miraculix, han ved, at hvis han bare får én dråbe trylledrik mere, Obelix, så eksploderer han. Ja. Nej, men jeg tror, det er fordi, der er grunden til, at han ikke skal have det, er fordi, han ikke har brug for det. Jamen, det er, den er jeg med på, men man kan sige, det der tager, lad ham da bare få et bitte nip. Ja, et bitte nip. Det er da synd for ham. Han er jo stærk nok i forvejen. Men altså, så lad ham da føle. Altså, ja. De holder ham jo uden for selv, for fællesskabet. Ja, ja. Det er ikke okay. Ja, og han men, er så... Ja, og han bliver hele tiden, hvad det hedder, talt til, fordi han er tyk. Altså, men altså, det er jo her, nærmest op, man tænker, at det her starten på sådan et super serum, man har fået lavet, som man så senere han tænker, det der med, at man får lavet et eller andet, der giver en overmenneskelig styrke. Det skal vi bruge til noget senere hen på en Marvel-karakter. Jeg ved godt se, at du sidder nede der på hagen. Ja, det tænker bare meget over det. Ja. Er det her startskud? Er det her, det starter? Var det Obelix, der var døren til alle de der skulle have sådan en super serum på et tidspunkt? Jeg ved det ikke. Så du tænker simpelthen, at Obelix var sådan en proto-Kaptajn Galien? Ja, Kaptajn Galien, ja. Ja. Det tror jeg. Han har jo, altså man kan sige, skjoldet ligger jo rimelig tæt på. Han kan bare tage en af de der fra høvdingen og bruge det. Og der er også en stjerne på. Altså det. Altså ret beset, så kunne han jo bare tage sine bukser. De har også den rigtige farve. Man mister også bukser på et tidspunkt, når han har pyjamas bukser på. Ja. Det er fantastisk. Landsbyen, den er omringet af romerske legioner.
Og det er faktisk her, vi har fornøjelsen af, Otto Brandenburgs sprøde stemme første gang. Han spiller sådan en legionær. Det er ham, der siger, ikke mennesker, de er guder. Ja. Han er ved at være træt af at få tæsk. Ja. Og centurionen siger så, jamen det er Cæsars ordre, vi skal gøre det. Så det er derfor Miraculix, han står og pøser det her trylledrik op. Og Obelix, det var der, vi snakkede om før, i forhold til Dirk Passer. Han er sådan, jeg må ikke få trylledrik. Nej, se! Romer! Ja. Ja, vent. Men har der ikke været en kort scene inden det her, hvor man ser Cæsar, han snakker? Eller kommer den nu? Først så skal Romer lige have tæv. Ja, okay. Og det får de så i en lækker lille montage. Og der flyver tænder og hjelme og skjold og spyd. Ja. Og så bliver der aflagt rapport til Cæsar. Ja. Og så er vi inde i det, jeg formoder, er senatet. Ja. Og de sidder jo og skvaller. Og det der, som barn, så fattede jeg det ikke. Men det, de i bund og grund sidder og gør, de sidder og giver hinanden ret i, at der ikke er nogen, der har sagt noget. Ja. Jeg giver ret i, at det førnævnte forslag må tages til efterretning og regnes for troende. Ja. Du har lige præcis sagt ingenting. Ja, og præcis. Og så, hvad det hedder, det eneste Cæsar, han siger på et tidspunkt, det er, at han siger sådan, Brutus! Lad den kniv være. Ja, det er Brutus, og det var, han sidder og leger med den kniv, så ja. Brutus, du kan godt lade den kniv ligge. Jeg ved ikke, hvad der stikker der. Ja, præcis. Ja. Og hvis det ikke er, folk ikke ved det, så er det fordi, at Brutus slår Cæsar ihjel. Ja. Det er jo bare sjovt. Ja, men det den her scene i bund og grund handler om, det er, at de sidder og diskuterer, er gallerne i den her landsby, er de guder? Er de halvguder? Ja. De drager sammenligning med Hercules. Ja, og de 12 prøver han lavede. Så Cæsar, han kommer frem til, at jeg vil teste dem. Kun mennesker. Jeg vil også udsætte dem for de her prøver. Ja. Han håber jo ikke, at de guder. Så han laver de her modbydelige prøver. Og hvis de ikke kan bestå dem, så skal de underlægge sig hans magt. Ja. Så vi tager tilbage til den galliske landsby, ja, hvor Majestix, han sidder for sig et fodbad. Ja. Og så lyder der en trompet. Ja. Og Cæsar er ved porten. Jeg elsker bare det billede af, han står der, han har sin undertrøje på, og bukserne er smøget op over anklen. Hvor fat i min hjelm! Ja. Og så lyder, trompeten igen. Ja, ja, jeg har hørt det. Jeg har hørt det. Er det også her, den... fordi Dirk, han er fantastisk igen. Fordi det næste, vi ser, det er så, at han har jo så opdaget, at der er rummet, de er til mig! De er til mig! Ja. Han bliver holdt tilbage. Nej, stop, Obelix! Og du ved, at fingrene, de nærmest bare kører som sådan en lille baby. Jeg må have dem. Men det er også her, at jeg kan ikke huske det, men det er ikke også her, hvor at de begynder at komme med den her joke, hej, Jule, hvor de begynder at kalde ham det. Jo. Jeg elsker det. Hej, Jule. Og han, man kan bare se på Julius Caesar, han kan bare ikke have det. Det er alt slæbet. Nu kommer der en joke, jeg faktisk synes er ret morsom. Ja. Og jeg fattede den ikke som barn. Nej. Som i, at jeg fattede den overhovedet ikke. Og selv hvis du havde forklaret mig den dengang, ville den være flået over hovedet på mig. Caesar, han står jo og forklarer det der dilemma. Hvis I er guder, så kan det ikke betale sig, at vi kæmper mod jer, og så videre. Og så spørger han så, kender I Hercules? Og så Dirk Passer der, er Obelix, er det ham, der er gift med Frukules? Hercules. Ja. Frukules, ja, det er... Åh, det er sådan en joke, men det er sådan en joke, min storbror kan det. Ja. Det er en far-joke, men jeg er nødt til at sige som barn. Jeg aner ikke, hvad Dirk Passer snakker om. Nej, jeg fatter ikke, hvad snakker. Men jeg synes, han sagde det på en sjov måde, det går, men den er lidt tøhø. Den er der tøhø. Det han i bund og grund præsenterer dem for, det er, jeg har 12 prøver, ja, som kun guder kan klare.
Høje høvding. Dag, Jule. Hvad vil du dog her? Lad mig slå en handel af med dig. Den modstand, som du byder mig, slider på min glorie. I rommer, de begyndte at grine. De siger, at mine legioner giver op for en flok skøre, latterlige, tålige... Så du skal tale ordentligt, om jeg må bede. For ellers... Mens andre siger, at I er guder. Guder? Ja, guder. Guder. Hvis det er så, så giver jeg op for jer. Men hvis I kun er mennesker, så skal I bare jer fra min magt. Og underkaste jer min lov. Og hvordan vil du egentlig have, at vi skal bevise for dig, at vi er guder? Har I hørt tale om Hercules? Ham, der er gift med fru Kules? Nej, nej, nej. Hvis I kan klare dem alle sammen, så overlader jeg Rom til jer. Ja. Men hvis I fejler bare én gang, så skal I underkaste jer mig. Og så ja. Det her, vi møder Aius Pusinus. Ja, her kommer den første prøve. Følg mig. Og det er jo Jesper Klein, der lægger stemme til ham. Det må man sige. Den der fine stemme, han går rundt med. Jeg synes, han lyder helt vildt som Arthur Jensen. Altså Meyer i Huset på Christianshavn. Den der meget forsigtig. Det er også, når Meyer, han snakker om sin mor. Om mor. Ja, præcis. Jeg kan da ikke gøre for, det er ikke min skyld. Din skyld? Hvad skyld skulle det ellers være? Er det måske ikke dig, der har ansvaret for, at hele ejendommen er fyldt med revner og sprækker? Og skraldebøtterne, man skal lede længe efter Majas svineri. Jeg kommer herud, din lille uhyr, så skal jeg få nu til dig. Ingvold, Maja står under min beskyttelse. Pas på ham, Emma. Han har lommerne fuld af kakkelakker. Ja, det er da for galt, når man selv må lide under jeres skat. Hvad er der lige igen? Så er det ud! Vi klager, Maja. Så let slipper du ikke. Så er det ud! Mor var altid. Præcis, ja. Arthur, det mit gæt er, at Jesper Kleins inspiration til Aius Pusinus, at det har været Arthur Jensen. Men det skal stå for min regning. Det kunne da være sjovt, hvis det var det. Fordi det ville da være hamrende morsomt, hvis... Altså, før jeg fik sporet mig ind på, at det var Jesper Klein, jeg kunne høre, så var Arthur Jensen, det var en helt klar bud. Okay. At det var ham, der havde lagt stemme til. Jeg tænkte, det passede jo egentlig også med... Altså, med de andre. Ja, men lige præcis. Ja. Miraculix, han er ikke helt så begejstret for de her prøver, så Majestix, han er bare klar. Og han vil jo have sendt Obelix og Asterix afsted som repræsentanter for deres landsby. Ja. Men Miraculix, han stoler ikke på, at Cæsar holder ord. Så han sender en sådan en lille lommelærke med trylledrik. Med Asterix. Ja. Og så går de ellers afsted med Aius Pusinus til den første prøve. Så prøve nummer et, Martin. Ja. Skal jeg sige den? Ja. Ja, de skal løbe hurtigere end Marinos, den olympiske mester fra Marathon. Ja. Det er mere end os. Han er fra Marathon. Han har slået alle i de olympiske lege. Han er hurtigere end hesten, hurtigere end vind, der pisker til storm. En af jer to skal slå ham i løb. Det er ham, de skal op og slås imod, eller ikke slås, eller løbe imod. Det er ham, de er kæmpe imod, ja. Ja, så de kommer op og står ved siden af hinanden. Det er Asterix og ham, de står ved siden af hinanden, og han står sådan. Jeg kan godt lide den måde, han er tegnet på, fordi han ligner sådan de der figurer, man ser på alle de her... hvad hedder det, vaser, man ser rundt omkring. Han er virkelig sådan type måde, man tegner på. Ja, han ligner sådan på. En klassisk græsk statue, faktisk. Ja, præcis. Ja. Har den. Og han står klar, som om han skal til at løbe. Og Asterix, han sætter sig egentlig bare ned og taunter ham. Sådan. Ja, han begynder og så er bare ævle. Ja, han begynder bare ævle. Og så er der det her timeglas med sand, der begynder at køre. Når det er færdigt, skal det løbe. Ja. Og det er egentlig... hvad det hedder, ideen med det. Og så, hvad det hedder, han farer afsted, da han starter med at løbe, og fum, han flyver afsted, og så siger Asterix, nå, men jeg må nok egentlig hellere følge med, men måske jeg skulle lige tage en slurke af min trylledrik, og så tager han en slurke af sin trylledrik,
og løber efter ham, og kommer op på siden af ham. Og mens han løber der ved siden af ham, sådan, så skal der lige ud, og så forsvinder han, og så kommer han tilbage. Jeg skulle lige ud og samle svampe, og så står han med en masse fluesvampe og sådan noget. Ja, han siger, det er champignoner. Ja, champignoner, det er det ikke. det er en forfærdelig ting, Ove Sprogø, han prøver på at lære børnene der. Ja, og Marinos bliver jo mere frustreret over ham. Man kan se det på ham sådan. Og han prøver at løbe hurtigere, men hele tiden kom han op på siden af ham. Og på et tidspunkt, jamen, springer han ikke lydmuren så? Jo, og så er det Asterix, han siger til ham, ja. Jeg kender et rigtig godt sted, hvor vi kan plukke æbler. Ja. Og på det her tidspunkt, så har mere end os. Han har faktisk forvandlet sig til en raket. Ja. Han kigger på Asterix og kigger sig frem, og så den der klassiske... Og så lapper han bare ind i et træ med fuld skrald. Nu har han da fået en ordentlig næse. Og bliver begravet i en dynge æbler. Ja, og hans næse svulmer mega helt meget. Vildt. Og Asterix, han føler ham sådan hen over, han ligner bare en drukken mus. Ja. Føler ham sådan hen over målstregen. Og så går Obelix hen. Nu har han da fået en ordentlig næse. Ja, og så vinder de jo den første. Så det var prøve nummer et. Iler videre, og det er igen det, vi snakker om, at den her film, den spilder faktisk ikke meget tid. Ja. Fordi allerede i næste scene, så er vi jo ved prøve nummer to. Ja. Og her møder de palaver. Ja, palaver. Som er spydkaster. Ja, han er perser. Og jeg elsker måden, han er tegnet på. Først, han har bare, altså, Barbie har fede hofter i forhold til ham. Han har de smalleste hofter. Ja. Og så har han den her gigantiske højre side af sin overkrop med kæmpe bøffer. Og så venstre arm, det er bare virkelig sådan en blød spaghetti. Ja, fisto for He-Man Go Home. Altså, det her, det er eddermand. Hvis jeg var grov og ulækker, så ville jeg også sige, at jeg er ikke i tvivl om, hvad for en der er hans gokkehånd. Nej. men det, jeg synes, det ser skide sjovt ud. Og så fordi... Så går han i gang med at varme op, så kommer sådan på musikken. Ja. Ja. Og så prøven her er, I skal kaste længere end palaver. Ja, palaver. Ja, det er rigtig og godt. Palaver. Ja, han kaster så det her spyd, altså tværs over jordkloden. Så den, jeg tror, den lander i Nordamerika. Fordi så er der så, vi er i en indianerlejr. Ja, det er en høvding. Og så en høvding med fjerprydelser, det hele, så fjenderne er på vej! Ja, der er fjender på Kristien, tror jeg. Hvor fjender er på Kristien? Ja, eller sådan noget. Og så siger Asterix så, fordi Obelix, den tager jeg. Ja. Gør der nu umage? Ja. Og det der er så fedt, du kunne mærke palaver, han gav bare fuld skrald. Obelix, det er sådan, han er nærmest bare fat i den med to fingre, og så... Ja, ja. Og så flyver den jo hele vejen rundt om jorden. Og så kommer, altså han ligner næsten jul, eller hvad hedder det, grim eul her, palaver. Ja, ja, ja. For det kommer og så begynder han at løbe. Ja. Og så fordi det her spyd, det følger efter ham. Og han tordner sig gennem den her indianerlejr også. Ja. Og de kom op og slås med nogen. De står og tisker hinanden med hinanden. Den klarede jo så også. Ja. Og så er de kommet til prøve nummer tre. Ja. Og de er ved sådan en arena. Ja. Hvor de skal møde vinteren judoka. Ja, du. Og der er sådan en kæmpe sådan King Kong-bord. Han må være stor. Ja. Og så kommer den her... Judoka. Den her lille hop, tysker. Hop. Venteren Judoka kommer ud herfra. Vent på ham her. Har du set den port? Han må være stor, ham Judoka. Jo større de er, desto bedre. Thank you.
der er vinteren judoka. Åh, er det der det hele? Jo større, desto bedre. Hør, hvis vi nu gav ham lidt trylledrik, hvad Asterix? Himmel, himmel! Hvem af de herrer vil begynde? Eller begge to på en gang? Ja! Jeg tager. Så er vi færdige en fart, så kan vi gå over til den næste. Ja, men pas nu på. Det kan godt være, at han ryster noget ud af ærmet. Åh, det ryster ikke mig. Jeg er tysker, ja. Det er så fedt. Og han er bare den mindste og har karsehår og stort overskæg og store fødder. Det er det, han har. Ja. Og så har han sin lille judogi på. Ja. Altså, Asterix, Obelix, Obelix, ej, den tager jeg. Ja. Og Asterix, prøv roligt, der er et eller andet i gære her. Det kan ikke være så nemt. Ah, jeg tager mig af ham. Ja. Og så han, ja, den svære her først. Ja. Jeg er aldeles ikke svær. Ja, ja, og han, altså man kan jo sige, at Obelix får faktisk tæsk, eller han får ikke tæsk, han afværger alt det, han gør ved ham. Når han kommer løbende mod ham, så får han ham, hvad det hedder, svidt om på den ene side. Han bliver jo kastet rundt. Ja, han kastet bliver, rundt med. Ja, der er på et tidspunkt, hvor et Obelix løber hen mod ham, og hvor han render ind i hans fødder, han ligger på ryggen, vendt og judoka, og simpelthen kører ham rundt som en, du ved, en sød lille misekat, der leger med en garnnøgle. Ja, præcis. Og så er det jo, at Asterix, han vil jo lige hen og finde ud af, hvordan han gør alt det der, og hvad er det, han kan. Ja, altså, og det er jo her, hvor Asterix han bruger sin snile i stedet for sin råstyrke. Ja. Og siger, oj, du må være stærk. Jeg er overhovedet ikke stærk. Jeg er overhovedet ikke stærk. Jeg bruger min modstanders kraft imod ham. Ja. Det siger du bare, fordi du er stærk. Overhovedet ikke. Ja. Og så han er jo smidt Obelix væk. Ja. Og så, du tager fat i min hånd her. Ja. Og så løft det. Og så Asterix, han står bare og der er fat i hans hånd. Og jeg vil sige, hvis vi skal komme med et sammenligningsgrundlag, så tænker jeg på den første Avengers-film, der var Hulken, han har fat i Loki, derinde på Tony Starks kontor. Ja. Og han også bare smadrer ham ned i gulvet. Og så elsker jeg. Ja, og nu har du begge mine skuldre i jorden, ja. Stå op på min marve, op på min marve. Og så når han hopper op på maven ham, så siger han, skuld, skuld, skuld. Jeg elsker lydeffekten. Nu griber du fat i min arm, og du slår en knude. Ja, og den anden arm. Ja, knude. Hvad gør du nu? Benene er det tydeligt. Og det er, han har de der kæmpe fødder. Altså, jeg er nødt til at sige, venteren judoka er faktisk nuttet. Ja, han er sød. Og så lige pludselig så sidder han jo så der er bundet knude på begge hans arme og begge hans ben. Du har... Genie, jeg er helt kaput. Du har... Du har vundet over mig. Så er vi tilbage ved Cæsar i senatet, og han er meget frustreret, fordi han havde ikke regnet med, at de skulle have klaret deres tre første prøver. Men nu er tiden kommet til en af de helt store. De skal nemlig til lyksalighedens ø. Ja. Og vi bliver faktisk ført over i den retning, hvor kameraet sådan zoomer ind på Cæsars ansigt, og han får næsten sådan en helt Tim Curry-agtig smil i Home Alone 2. Ja. Han ser virkelig skummel ud. Ja. Han har været på lyksalighedens ø før. Eller også så har han bare sendt folk der til før. I bund og grund, så er lyksalighedens ø, det er jo, den er jo fuld af lækre damer. Næsten sirener. Op, sirener, ja. Ja. Som er meget, kan vi kalde dem sensuelle, grænsende til det erotiske. Jamen, de, de vil, det, som de nok gerne vil, det er jo at have dem her, og suge på deres kraft af manddomhed. Måske. Ja. Det her, der er to prøver i den her film. Ja. Som jeg kan huske, jeg altid var træt af som dreng, og som jeg faktisk godt kunne finde på at formaste mig til at spole hurtigt henover. Ja. Det her, det er den første af dem. Okay. Altså, jeg synes allerede dengang, at jeg synes, de der kvinder der, de der søde. Altså, jeg synes virkelig, hende der er lederen, eller hvad det er. Ja. Hende synes jeg virkelig var lækker. Altså, men det her, det var jo 80'erne. Der var ligesom ikke så meget andet, man kunne sidde og kigge på.
Nej, altså jeg ved godt, hvad du mener. Jeg har faktisk hørt det begreb. Der var nogen, der kaldte det for phantom tingles. Der, hvor det begynder at kilde et vist sted, uden man ved præcis ved, hvorfor. Ja. Det har jeg så aldrig haft lige omkring dem her, men jeg kan sagtens forstå det. Ja. Jamen, der er også en senere hen, hvor jeg også fik det. Altså, det er en af de der olympiske... Ja, det jeg kunne godt høre nu. Hende, der ligger deroppe, sådan... Oh, hun tager meget nøgen. Tøj på, ja. Ej, hun er ja. Også tegnet godt. Ja. Ja, men min udfordring her, det er, at nu bruger de jævnt lang tid på en... næsten en musical-sekvens, uden som sang. Ikke er specielt god. Jamen altså, de danser rundt på den her ø, og dyrene spiller med. Jamen, det er jo sådan, da de er på vej derhen, så svømmer de over, og så hører de den her sirenesang. Ja, ja. Og så Obelixes, hvad det hedder, over, de begynder at køre rundt nærmest som om, at det er et piskeris. Ja. Og han kører ind, og nærmest sådan falder ned i jorden, så den graver sig selv ned i det her sand, og så da han kommer op igen, så har de blomster i håret, og så står de her sirener, og så begynder de ellers at, ja, at kaste sig over dem. Og jeg tror, hvad det hedder, musikken, synes jeg egentlig, den er næsten sådan for sjov, fordi så det er jo noget Asterix lige pludselig bliver Disney, fordi nu begynder dyrene også at spille musik, hvor man ser et E.M., der står og spiller... Jeg tror, det er, hvad det hedder, fagot eller sådan noget. At det bliver sådan lidt... Altså, hvad er det, I vil med den her? Men altså, du har ret i, det er sgu ikke den mest spændende. Man sidder bare og venter på, at det bliver overstået, indtil at Obelix, han begynder... Han bliver sulten. Ja, lige præcis. Altså, ja. Hvad ønsker du? Mad? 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 Ikke, der er han jo vidunderligt simpel. Ja. Nå, hvad har I at spise? Ja. Jamen, vi har nektar og ambrosia. Ja. Hvad? Det, og jeg kan ikke huske, hvad præcis, men i bund og grund, så får han sagt, fy for helvede, det er gudernes føde. Jeg vil have vildsvin. Ja, vildsvin. Vi har ingen vildsvin. Ingen vildsvin. Vildsvin. Asterix. Og så får han sagt, hør her, tykke. Ja. Jeg er dels ikke tyk. tror du måske bare, at jeg skal rende rundt og lave mad til dig? Ja, hvad regner du med? Skal vi gøre rent, eller hvad? Jeg tror også, der kommer lige sådan et streg fra samfundskritik. Det bliver også synes, sådan det er fedt. Ja. Obelix, han bliver så fornærmet. Ja. Asterix, vi går nu! Nu, ja. Og det er nærmest sådan Sonja fra Saxogade-agtigt, som den måde, hun begynder at snakke på. Nu skal du godt lige gå ned og hente din lillebror ned på gaden. Lige præcis. Ja, social realisme. Ja. Men hvad hedder det? Det var jo så prøve nummer 4. Lyksalighedens ø. Nu skal vi så hen til en af mine favoritter. Det er Iris, den egyptiske troldmand. Ja. Vi kommer ind til den her mini-pyramide egyptiske bygning. Ja, eller starten på et tempel, eller hvad det er. Og så hører vi så inden fra bagen lukket døret. Ja. Det er Osiris, Vapis, du er en kat. Du er en kat. Og så kommer der en mand ud. Næste. Og så kommer der en fyr. Det er Osiris og Vapis, du er en pipfugl. Ja, pipfugl. Og så kommer der en mand flyvende ud. Men det, jeg elsker bare, altså, at han bruger pipfugl. Så kommer de ind. Og det er Asterix, der skal tage sig af den her. Ja, og så, ja, hvem er jeg ved først? Jamen, det vil Asterix så gerne. Ja. Og det fede er, at han ser jo egentlig sådan en lille smule spooky ud, ham her Iris. Ja, Iris. Han sidder med den der underlige hat på, de havde. Ja, med en lille flamme foran, ja. Ja, sådan en lys, der sidder på Og når han så begynder at hypnotisere, så får han sådan nogle helt hvide øjne. Og igen, hvis vi skal sammenligne lidt med noget... Så er det, faktisk hot shots. Lodvigo, I was wondering, this woman Dani is fine and strong. Now, if I was to bring that baby, could I have that woman? Nej, jeg skulle sige, det var en af de der få skumle scener i Ghostbusters 2,
hvor ja. Ham der Janosch Pohar, ja. Han stjæler Sigourney Weavers dreng Oscar. Ja, hvor han går rundt sådan og skal kigge igennem yep. dørene for at finde ud af det. Jeg sad altså og tænkte på Hot Shots 2, hvor Top og Hardy og hende der, de har sex der bag i... bag i... Men det er jo hendes barbelutter. Ja, og så der, hvor hun tager barbelutteren af, så... Så er der sådan nogle... hvor han næsten ikke kan se noget, hvor der er sådan lys i øjnene på ham. Det ved jeg ikke. Det er bare den, jeg alting, har haft. Det er bare sex med dig i aften. det er bare, altså... Undskyld, men den ligger sgu da selv op til det. Asterix? Ja. Vi lige kommer fra lyksalighedens ø. Det er lidt svært at komme ned derfra. Under alle omstændigheder. Asterix, han sidder i stolen foran ham. Vil Osiris og vil Apis se godt på mig? Se på mig. Ja, se godt på mig. Og så, øj, det er smart, det der. Så kan du sidde og læse om natten. Ja. Nej. Kan du nøjes med at tænde et af gangen? Stop! Idiot! Vil Osiris og vil Apis se på mig? Se godt på mig. Nu er du et... I kan godt lide vildsvin, ikke? Yeah. Vil Osiris og vil Apis se på mig? Se godt på mig. Nu er du et vildsvin. Sig efter mig. Nu er du et vildsvin. Du er et vildsvin. Jeg er et vildsvin! Yeah. Og så tordner han ud af templet. Og jeg synes, det er så sjovt, at de så kommer ud af templet. Yeah. Pussenus, han står selvfølgelig ud. Men så pipfuglen, han sidder oppe i et træ, og så katten sidder nedenunder og miaver efter ham. Ja, det er fedt. Det er så fedt. Jeg synes, det er spas. Obelix, han er blevet sulten. Ja. Fordi han fik jo, som bekendt, ikke sit... han gav jo ikke spise ambrosia og nektar. Nej, så han er skidesulten. Ja. Så den næste prøve, det er hen ved jætternes kok. Ja. Ja, hvad er det, hedder Mannequin's Pix, eller hvad hedder han? Hvad hedder han? Ja, Mannequin Pix, et eller andet i den sted. Ja, ja. Ja. Men de skal i hvert fald have noget at æde nu. Ja, og det er jo, han æder, og han kommer ind med den ene ret efter den anden, og der er også på tidspunkt, kommer det ikke en kamel ind, så den ligger på et fed og ligger ned. Det bliver vildere, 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 og til sidst så kommer ham der kokken ud. Jeg har ikke mere mad. Og så kommer, Obelixon ud. Det var jo kun formaden. Ja, jeg elsker, at man kan sige, fordi det ikke fordi det starter voldsomt fra starten af, at noget det der med, men også på et tidspunkt, så kommer han lige, han får sådan en bjerg af kaviar, og så kommer han løbende bagefter med en lille tallerken, og et stykke ristet brød. og han har lavet franske kartofler. Hvad er det? Jeg kalder dem franske kartofler. De er ikke opfundet endnu. Men så på et tidspunkt, så kommer han med, er det ko, han kommer med? Og ved den her ko, der er selvfølgelig hale på og pels stadigvæk. Ja. Og så er der noget sort noget omkring Nomi. Og lige siden jeg var nej, så jeg tænkte, hvorfor du taget koens pøller med? Ja. Det kan også være, det er hår. Ja. Eller noget helt, at det kan også være, det er swatpøls. At det er blodpølse, men det så jeg simpelthen... Og han æder en elefant også. Ja, men det er jo den, jeg tænkte, det er kamel, det er en elefant, ja, han æder. Jamen, han får også kamel. Ja, han får også kamel, men der på et tidspunkt, der kommer det der kæmpe ribben, der kommer op, der bliver sat ned, kan jeg huske. Jamen, det er helt vanvittigt. Ja, jamen, han æder... Altså, jeg vil sige, han får til dagen og vejen, som man siger. Han får i hvert fald meget mad. Meget mad. Men han kommer, altså... Han kommer ud derindefra, og han tuder. Og så igen, den er også klaret. Og nu skal de jo ind til træne uhyrets hule. Ja, og lige inden da, så har vi lige så skifter vi lige tilbage til landsbyen, hvor at de allerede er begyndt at øve sig på at være romere. Ja. Marius Dix, han går og forestiller sig, hvordan han vil være, når han nu skal være den nye Cæsar. Og igen, Miraculix, han køber den ikke helt, men landsbyboerne, de begynder at bede sig. Og så er det rigtigt, så skal vi ind i uhyrets hule. Okay. Hvor jeg vil sige, huleindgangen er super skummelt tegnet.
totalt fedt lavet. Jeg sidder og tænker, og jeg får sådan associationer til Castle Grayskull, dengang der var meget, bare... Altså, meget. Også sådan det samme farver og sådan noget. Og den her hule, det er sådan, jeg synes, der er sådan et streg for noget acid trip over det. Ja. Først fremmen, så har vi jo Asterix Obelix's øjne, der lyser op i mørket. Ja. Og vi har sådan en masse skumle lyde og sådan en masse... Plop, ja. Plop, ja. Plop. Og fugle, der skriger og... Jamen, hørte du den joke, der kom derinde? Der er sådan, doktor, siger han på et tidspunkt. Så kommer de der hvad det hedder, underlige flyvende bæst og sådan flyvende. Og så, da de går derfra, så du det, Asterix? Ja, de fløj lavt. Der kommer regn. Men ikke herinde. Ja, og det var jo en reference til tidligere, da ham der manden, han fløj ud fra Iris' hule. Præcis. Ja. Og så på et tidspunkt, så ser vi også to catcher, der spiller tennis med et kranie. Ja. Så bliver den tabt. Hvad fanden er den siger? Set point. Eller sådan et eller andet. Jeg tror faktisk, han siger A5. Ja. og vi ser alle de her sære væsner. Ja. Og så pludselig, så kommer der et tog. Ja. Ja. Og det, der så er spøjs, det er så, at Obelix, han snakker om, at han er sulten. Ja. Og det næste, vi ser, det er så, at de kommer op af næsten af et fortov, af en flise, i en eller anden lille by. Ja. Og så møder de jo så Pussenus, og så siger, jeg er nødt til at spørge, hvordan var uhyret? Det smagte godt. Se, at det passer. Der er åbenbart et uhyre. Men hvor jeg tænker, hvorfor måtte vi ikke se det? Ja. Er der noget der er kottet ud? Altså. Men måske det er det, der er joken. At, det kan også være. Ja, at det simpelthen, at der er ikke nogen, der ved, hvad uhyret det er. Og de er et det. Obelix, han er i hvert fald et eller andet. Og det vi så lægger mærke til, de sidder ved sådan en... Vi kan jo næsten kalde det en lille café, Martin. At folk, de opfører sig meget, meget sært. De går rundt med sære ting på hovederne og render rundt og skaber sig åndssvage. Ja, og det er også på et tidspunkt, altså det er sådan lidt, det er sådan lidt forkert, men så er der, der bliver betrukket, der er en, der bliver trukket af nogle sorte mænd i en eller anden vogn, også på et tidspunkt. Det er sådan lidt, der kan godt mærke, det er en film fra sin tid af, ikke? At man skildrer det på den måde. Det her, den her prøve, vi skal til nu. Ja. Det var den, jeg synes, der var allerkedeligst af dem alle sammen. Men det var også fordi, jeg nu siger, som barn, så fattede jeg ikke, hvad der var sjovt i det. Nej. Og så er jeg nu sige, at den er for lang. Ja. Og det vil jeg godt, det er tosset at sige i en film, der er overstået på en time og 12 minutter. Men jeg ville ønske, at de har brugt mere tid på nogle af dem, der var sådan lidt sjovere. Ja. Fordi de spørger jo Pussenus. Er de ikke lidt skøre i den her by? Jo. De kommer fra det skøre hus. Ja, byråkraterne. Ja. I skal have fat i at teste 117. Ja. Og det bør jo være en nem opgave. Ja. Men det er det ikke. Fordi at testen hele tiden leder dem et andet sted hen. Altså, der er hele tiden noget andet, de skal. Og når de kommer derhen, hvor de skal have det, så er det ikke det rigtige sted, og der er ikke den dør, de kan gå ind af. Men han siger til dem til at starte med, ham der sidder, ham der er portneren, eller ham der sidder nede i receptionen, han siger til dem, hvis I skal have den skin, så er det for fartøjer og både, så skal I ned på havnen. Vi skal ikke ned på havnen. Vi skal have attest 117. Og han bliver ved med at henvise til det. Du skal ikke råbe af mig, unge mand, og sådan noget. Jeg vil så sige, det er jo det her med, at de bliver lidt rundt i det her hus, altså og bliver hele tiden mere og mere desperate. Man kan sige især Asterix, fordi han har en idé om, hvad der foregår. Obelix, han følger bare med som det tynde øl. Jeg vil så sige, der er en joke her i, jeg godt kunne lide, også som dreng. Det er, at de skal op ad de her trapper, og så Obelix, han læser så, hvad der står. De er jo så nået til sal nummer 4. Iu! Nej, der skal stå vi, før vi er der. Ja, ja, ja. Og så der hvor de kommer op til ham der, så skal de ind af første dør på højre hånd nede i enden, og der er ikke nogen, så de går ind af døren til venstre hånd, og så sidder der en mand derinde, som sidder på en gynge. Ja. Sådan, hvad laver de her? Ved de ikke, det er privat område? Kan de så komme ud?
der er et kort nede på for enden af vejen, nede for enden af gangen. Og så vender han sig om, og så står der en dame ved at vide, hvor kom vi til? Og så skubber hun ham på gyngen. Altså, det er så sort. Jeg er med på, hvad joken er der i, men igen, det undrer mig, at man vælger at afgive så meget tid af en beskeden spillefilmslængde til den her prøve. Ja. Jamen, jeg vil sige, den er jo ikke spændende, og slet ikke for børn. Nej, altså, jeg tror, det man... Jeg ved ikke, hvorfor de har valgt den. Altså, den bliver mere og mere, det bliver mere og mere kaos, som vi er derinde. Men altså, jeg tror måske, det kaos, der... Altså, jeg forstod jo heller ikke som barn, hvad bureaukrati det var. Jeg forstod det jo ikke. Nej. Så det i sig selv var et stort spørgsmål, og jeg forstod ikke det der med, at det virkede som om, at de var lidt trætte af kommunen-agtigt. Altså, når man går ned i kommunen, så kunne man aldrig få det, man skulle have. Og jeg er jo ikke vokset op i et land, hvor det har været et problem. Altså, så den der fløj jo meget mere over hovedet på en, fordi man forstod ikke alle de der ting, de sagde, og hvorfor de gjorde det. Så at han sagde, at der hvor det hele går amok på, han så siger, jeg prøver noget nu. Nu så siger han at test 118. Ja. Altså 118? Det har de aldrig hørt om. Og så bliver de alle sammen samlet. Ja, så ender byråkraterne med at fare rundt. Ja. Indtil de så kommer hen til chefen. Og til, hvad drejer de så om? Ja, ja. Åh, det var simpelthen bare at test 117. Værsgo. Værsgo. Og så? Vil de så lære os arbejde videre? Ja. Og så står han og kigger, og så er det som om, gør for, om I har givet dem med den der test, de skulle have. Ja. Og så bliver han skør og begynder at trutte i en trompet. Og sådan... begynder at grine. Ja. Og så slutter den. Ja, og så kommer de. Ja. Så skal vi til Colosseum. Ja. Hvor at Cæsar igen bliver på at vide, at Asterix og Obelix, de er videre. Ja. Og så får vi lov til at se nogle af hans fantastiske gladiatorer. Ja. Der træner til det, vi så finder ud af, er den sidste prøve. Prøve nummer 12. Ja. Men nu skal vi over en kløft. En usynlig tråd. Indiana Jones 2 style. Det er i hvert fald altid det, jeg kommer til at tænke på. Ja, eller også træer. Nede i bunden. Ja, men også træerne, det der med, at man ikke kan se den. Altså, ja, ja. De skal over kløften ved hjælp af den usynlige tråd, og de begynder sådan at gå på line på den, og så lige pludselig hænger de i tråden. Ja. Og håber det ikke siger bare, nej, nu går vi ned i vandet. Ja. Og det der så, det her, jeg synes, så tænker jeg, er sjovt, fordi jeg kan godt være lidt utilfreds, men vi ikke får lov til at se Obelix spise et uhyre. Men jeg elsker så, vi kan ikke se, hvad der foregår dernede, men lige pludselig ser vi bare den ene krokodil efter den anden, der bliver lost op på den her usynlige tråd, mens der lyder sådan noget cirkusmusik. Ja. Ja, eller det, eller det bliver sådan, sådan lidt sådan lystigt og sådan noget. Det er rigtigt. Det er sådan noget cirkusmusik. Altså, det, jeg må indrømme her, jeg kan mærke sådan, at den her, det blev for tosset. Jeg ved ikke helt, hvad det var. Altså, jeg vil så sige, at den er forbasket kort, den her. Og igen, men jeg forstår... Sker, bum, så er der en usynlig tråd fuld af krokodiller, så vi har egentlig bare krokodiller, der hænger i luften. Ja. Og så er vi videre til den næste prøve, så det er også dermed. Vi skal også nå at blive færdige. Ja, men jeg ved ikke, hvad prøven er. Jeg ved ikke, hvad prøven er her. Det er at komme over kløften. Ja, det kommer over kløften, men... altså, en usynlig tråd. Ja. Ja. Så Pusnus, han fører dem hen til et bjerg. I skal op til den gamle mand på toppen, som vil stille jer et spørgsmål. Det her, det er min yndlings... Hvis I svarer forkert, så bliver det værst for jer selv. Det her, det er min yndlingsprøvelse. Den her, det er den her, jeg altid... Og lige meget, jeg kan faktisk tænke på den, og synes, den er stadigvæk pisse sjov. Ja, men også for den er... Hold kæft, så dumt det er. Der sidder den her gamle olding, den her vismand. Ja, men bare det, de skal klatre op derfra, da musikken er faktisk også rigtig god heri. De møder en stor fugl, som de basker væk og sådan noget. Og det er jo episk. Ja, det er mega fedt.
Og igen, der bliver faktisk brugt meget tid på ja, det her de med at kravle op. Ja. Og så møder de den her olding, der ser meget alvorlig ud, og vi forventer, at nu bliver de stillet et rigtig, rigtig svært spørgsmål. Ja. Så siger han, er I sikre? Altså, I kan nå at vende om endnu. Ja. Ikke også? Hvis I svarer forkert, så styrter I ned. Ja. I hævets indre. Ja, sådan noget. Og så siger jeg, ej, nu er vi kommet så langt. Ja. Så siger han så går han over, så har han sådan en lille bord, hvor der er to bunker med vasketøj. Ja, med håndklæder. Ja, men han omtaler det som vasketøj. Ja. Og så siger han så, med binden for øjnene, så svarer mig på, hvilken bunke vasketøj er vasket med Olympus. Budernes vaskemiddel. Og så Asterix, han går hen, mærker, det må være den her. Det er både bløder og videre. Ja, hvordan fanden kan du vide, det er videre med lukkede øjne, de er nok? Ja. Og så tager han ham der, hvad det hedder, manden på bjerget. Det er rigtigt, med Olympus bliver det både videre og pænere og sådan noget. Ja. Han står og råber, ja, og det er sådan en reklame sådan for en lille, eller hvad det er. Og så stopper han, hvad det hedder, og så råber han op til dem. Hører I det, guder? Guderne. Råber han på Apollon, eller hvad skriver han? Jupiter! Kan du høre mig? Kan du høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig! Og jeg kan vildt godt lide, at Jupiter, som sidder deroppe, han sidder, og han er en sort mand. Det kunne jeg godt lide. Ja. Det er så også der, hvor din fandom Tingles, de også kørt, for der ligger hende her, den rimelig nøgne gudinde. Hvor at jeg ikke kan lade være med at tænke på Valhallas Freja. Ja. Også med det der gule hår og... Ja. Ej, men hun ligger der, og hun er nærmest kælende. Det... Hun ligger jo kun iført en sky. Ja. Og der står også en eller anden dame ved siden af, som har sådan noget mørkt hår, som holder... Hun har en hjelm på og holder et spyd. Jeg ved ikke, hvem hun er. Men hvor jeg også får sådan lidt... Hvor er de kvindelige guder smukke deroppe? Ja. Ja. Nå. Men lang historie kort, så Jupiter, han bliver træt af de der Asterix Obelix, som jo sådan går og bilder folk ind af de halvguder, så han kyler nogle lyn ned, og så er det uvær. Og Pusenus, han har så ført Asterix Obelix hen til Gengangersletten, hvor de skal tilbringe natten. Og igen, det er fede også, at jeg elsker, hvor jeg vil lige ved at sige kolde, det er ikke ord, men hvor bekymringsfrie Asterix og Obelix er, for eksempel også, da de er i uhyrets hule, det er jo også en, vi bliver sgu ikke bange for noget. Right. Og så, nu skal I sove her på Gengangersletten. Du ved, der er aldrig nogen, der har overlevet det før. Ja. Jamen, det bliver da godt at få noget søvn. Ja, og så går de bare rundt, sådan indtil, jeg tror nok, det er fint her. Og man kan se sådan, da de går forbi, så er der sådan folk, der hænger på sådan nogle pæle, og sådan noget. Jamen, de er fuldstændig ligeglade. Ja. Og så, mens de prøver at få lægge sig til at sove, så kommer Otto Brandenburg i hvert fald tilbage. Ja. For han er så sådan en spøgelsescenturion. Ja. For det er jo åbenbart et sted, hvor der huserer spøgelseslegionærer. Ja. Og de laver så forskellige formationer. Formationer. Hjerteformation. Ja, ruder. Ja. Spar. Og Obelix, han opdager dem jo. Og det, jeg synes, det er så fedt, at han opdager dem. Han er sådan lidt, hvis jeg ikke larmer, så får jeg dem for mig selv. Ja, præcis. Så han prøver på at hamre i flæsket på dem. Og de griner bare af ham. Ja. Men jeg elsker bare, at Ove Sprogø, han finder sig bare ikke i noget pis. Kan man så få nattero? Hvad skal det spektakel til? Tag det roligt, Asterix. Det er nogle hjemløse, der skal slagtes, fordi det spøger på marken om natten, og så var der jeg... Nej, ikke helt korrekt. Hør nu her. Altså, i virkeligheden er vi gengangere. Alt det vrøvl rager mig en fjer. Ved de, hvad klokken er? Nej, nu skal I høre på mig. Vi har rent afsted, vi har kastet med spyd, vi har slåsset, vi har klaret ypperste præstinder, magikere, køkkenchefer, monstre, byråkrater, krokodiller, enkæter, men vi har ikke sovet.
Så hvis I absolut skal gå igen, så kom i morgen. Kom, Obelix. Undskyld, jeg er virkelig ked af det. Obelix, kom så. Jamen, hør nu her. Vi er spøgelser. Hold kæft! Ikke, det var stop, så er vi nogen, der prøver på at sove. Ja, men... Ja, præcis. Det fede er, at vi skal lære, de siger nærmest sådan, åh, undskyld, og bliver sådan helt lille. Jamen, vi vil jo bare, hold kæft! Ja, præcis. Ja, puff. Hold jeres kæft! Ja, kæft, var det godt. Og det var også, man bandede på tegnefilm. Det var... Jamen, det er skide godt. Det var da skide godt, altså. Da de så vågner op, så opdager de faktisk, at de er i Rom. Ja. Ja. Og vennerne fra landsbyen, ja, de er der også. Og det er faktisk blevet tid til den 12. og sidste prøve. Ja. Og igen, i forhold til alle de andre prøver, de har haft, så virker den her bare sådan, du ved, en lille smule idéforladt. For ja, deres sidste prøve, det er, at de skal kæmpe mod gladiatorerne. Ja. Og så vilde dyr i det, som Cæsar kalder cirkus. Jeg tænker, det er Colosseum. Ja. Ja, og jeg tror, jeg ved heller ikke helt, hvad ideen var med det. Fordi det virker ikke som en prøve, der er svær, jo. Altså, man kan sige, de har jo smadret den ene legion efter den anden i måske årevis. Så hvorfor man tror, at den her håndfuld gladiatorer og så vilde dyr skulle kunne gøre det? Jeg ved også godt, Martin, vi sidder og stiller spørgsmål, vi aldrig skulle stille nu, fordi nej, det... Men jeg synes bare, i forhold til de andre, hvor det er spøgelser og noget, hvor de skal bruge deres intelligens og ja, kæmpe uhyre og troldmænd og den slags, så den her bare sådan lidt... Næh. Jamen, præcis. Sådan lidt... Ja, men de der gladiatorer, de begynder i hvert fald at... De får nogle tæsk, fordi de her... galler, de er jo selvfølgelig helt op at køre på trylledrik. Præcis. Men det er så her, hvor man kan sige, at Troubadourix, han får så en lille smule hævn. Fordi han har så fundet sådan en træfork, ja, som en af gladiatorerne har tabt. Og så vil han til at spille et fad på den, og slår sådan en tone an. Og smeden, han kommer så hen for at vil gok ham i nøden. Og ja, så skynder han sig at tage en hjelm på. Og han slår sin hånd. Au, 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 au. Au, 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 au. Det her skal fedt. Man selvfølgelig heller ikke tænke på, Martin, at når de har gokket de der gladiatorer i nøden, og de har haft hjelme på, så er hjelmene bare krøllet sammen. Ja. Men ikke lige når Troubadourixen på. Nej, men det er noget andet her, jo. Fuldstændig. Ja. Det er helt gladiatorerne andet. Er jo fuldkommen chanceløse. Og ja, så bliver dyrene lukket ind, og det forvandler sig til det rene cirkus. Jamen, det er et cirkus. Ja. Og det bliver mere og mere vanvittigt. Altså, det vælter jo rundt. Altså, det er sådan, på et tidspunkt, så er der... Og det er noget, jeg synes, der er sådan der under. Det er det der med, at lige pludselig er der den her kylling, der bliver fanget i den her hjelm. Og den ja, prøver at komme ud fra den her hjelm. Og så begynder den at lægge æg, hvor der er hjelme på. Og ja, så er der en Anders And. Ja. Så er der en kop. Og så er der et eller andet andet også. Og så hopper den videre, hvor man sidder og tænker... Hvad sker der? Altså, det er kaos. Altså, det er anarki. Fuldstændig. Ja, og så, så er der også den her kasse her. Sådan en kiste, der bliver åbnet. Og så er Miraculix og en galler, de går ned i den. Ja. Og så kommer der sådan en alligator. Nej, ikke en alligator. Der kommer en af de her gladiator, der går ja, ned... Han går ned i den, og så kommer ja, jeg lige så ham op, så lukker de kufferten, og så går de væk med den ved sådan et... Hvad? Jamen, det er mærkeligt. Ja, der er jo et streg for de der gamle tegnefilm, sådan noget, også Tom og Jerry, eller Julebind, den grimme ulv, hvor de for eksempel også løber ind af en dør, og kommer ja, ud af en anden. Ja, præcis. Jamen, det er rent Benny Hill, altså... Det er cirkus på den der... Det mangler bare den der... Nej, hvad er det der? Det er jeg, de sagde, det kan ikke passe, vi ikke huske. Hvordan er den lyder? Nej, hvorfor kan jeg ikke? Det er fordi, jeg kommer til at gå over i en forkert melodi. Ja. Ej, hvor er det irriterende! Ej, hvor er det irriterende, vi ikke husker Benny Hill.
Jamen, jeg kan godt huske, men problemet, når jeg så skal, når den skal frem fra, du ved, min mund, eller fra min hjerne, så ud. Nå, vi prøver lige at se her. Oh. Ja. Vi var moderat tæt på. Det var ikke langt fra. Det var ikke langt fra. Men lang historie kort, de der gladiator har ingen chance, og dyrene, de kommer aldrig i nærheden af at gøre dem for træde. De bliver tæmmet med det samme, og bliver en del af en mægtig cirkusforestilling. Ja. Og Cæsar, han ender med at overgive sig, og kaster sin laurbærkrans ned til Majestix. Ja. Og den lander på Majestix' hoved, og så kan man sige, så kører billedet ligesom over i en hvad hedder det, nogle statuer, der så er lavet af Majestix og Miraculix og Idéfix. Og vi ser også en vej, der hedder Via Asterixia. Ja. Så de har simpelthen vundet Rom. Ja. Og vi får at vide af Ulf Pilgaard, at Cæsar, han har trukket sig tilbage. Okay. Og arbejder i haven. Ja. Vi er på lyksalighedens ø. Nej. Hvad er det ikke der? Nej. Ja. Han har trukket sig tilbage sammen med, hvad hedder det, Kleopatra. Ja. Som har lavet mad til ham. Ja. Og jule går rundt. Og Pussenus. Ja. Han har fået lov til det er at ham, der tilbage det. Til lyksalighedens ø. Og bliver kildet og sådan noget. Han har en fest på lyksalighedens ø. Ja, det har han også fortjent. Og så er vi tilbage i Gallerlandsbyen, og de sidder og har et ædegilde. Og det er jo den her, alle Asterix-tegneserier endt med, det er jo, at man ser, at de sidder ved det her rundbord, hvor de har et mægtigt gilde til sidst, hvor alle æder. Og der er et bål i midten. Og du ved, at der er mindst et vildsvin per person. Ja, præcis. Og de æder, og det er en fest. Og det er, at det hele mere eller mindre ender i status quo. Altså, hver gang, ikke? Jamen, det gør det jo så ikke, fordi så er det jo Obelix, han siger, altså, er det virkelig os, der har Rom? Kan det nu også passe? Og så er Asterix, han siger, det er en tegnefilm. Alt er tilladt. Ja, alt tilladt. Ja. Og så det næste, vi ser, det er Obelix, han er taget tilbage til lyksalighedens ø, hvor han ligger og snæver med en eller anden dulemantaneret vildsvin. og så slutter filmen der. Ja. Ja. Jeg kan godt tænke nogle gange, om det her, det simpelthen er den sidste film, man valgte at lave. Altså, at det var der, man tænkte, at enten så var det, fordi den er så... Jeg kan ikke huske rækkefølgen af dem. Nej, det kan jeg faktisk heller ikke. Altså, vil sige, den her, den er jo fra omkring midt 70'erne, 76 eller sådan noget lignende. Ja, fra 76. Det er den, du tænker om, det er jo den sidste i den periode? Ja, eller sådan noget, for det er jo ikke den sidste, det ved jeg jo godt. Nej. Ja, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Men altså, der kommer jo britterne, der kommer jo senere, for den kommer jo i 80'erne. Ja, det mener jeg også, for der kan jeg i hvert fald huske, at det er blandt andet, der er Søren Østergaard, husker jeg, lægger stemme i. Ja. Er ikke til Asterix, men han spiller i hvert fald en masse romerske legionærer og sådan noget. Ja, præcis. Ja, den er fra 86, Asterix til britterne. Hans Gævegaller er fra 67. Men altså, man kan sige, at Har du egentlig set nogle af de film, der blev lavet med Asterix, med Gérard Depardieu og de der franske nogen? Jeg har set dele af dem i hvert fald. Ja. Af den første, tror jeg. Men det var ikke... Altså, det problemet var jo, at de kom jo på et tidspunkt, hvor at jeg ikke interesserede mig for det. Nej. Så jeg har ikke fået dem set fra ende til anden, og så har jeg nok aldrig været verdens største Gérard Depardieu-fan. Nej. Nej. Det er du sikkert. Det, jeg er nok egentlig enig, kan man sige. Altså, jeg sidder lige med den her. Der er selvfølgelig alle de der film, der blev lavet. Og jeg tror, den sidste, var det den der trylledrikkens hemmelighed, eller hvad? Eller kom der en der tidligere? Men der er, hvad det hedder, Asterix Kleopatra, den fra 68. Ja.
Så er der Asterix indtager Rom, den er fra 76. Så er der Asterix og britterne. Nej, så er der Asterix sejren over Cæsar fra 85. Ja. Året efter, der er britterne. Ja. Så der kommer Asterix Operation Bartelsten er fra 89. Ja. Og så i 94 kommer Asterix Amerika. I Amerika. Ja. Ja. Den Amerika er jeg simpelthen i tvivl om, jeg har set. Ja, den har jeg heller ikke set. Den nej, har jeg ikke og set. Den er vanvittig svær at opdrive. Ja. Det tror jeg ikke er et godt tegn. Nej. Nej, men jeg kan huske, at jeg så den sidste, jeg har set, det er den der Operation Bartelsten, fordi man kunne købe sådan en boks, ja. Hvor der var de her seks film i, ja. Hvor man kunne se dem. Som jeg kan huske, jeg købte, da mere eller mindre var flyttet hjemmefra. Jeg tror, jeg har... Ja. Og så forsvandt min lige pludselig. Og så havde jeg den ikke længere. Og så da vi boede i Vandløse, så var der sådan en station, et lille hus, hvor man kunne aflevere nogle bøger, og så kunne man tage en ny ting, eller man kunne også bare tage noget, hvis det var det, man ville. Sådan en byttecentral. Ja. Og der kom man gående forbi og stod og kiggede ind, og så står de alle filmene der, står der bare, så, at man kan tage dem. Ja. Så den har jeg fået gratis. God pris. Ja, det er en god pris. Og jeg kan huske, at jeg var sådan helt, what? Hvem fanden stiller sådan noget her? Jeg fatter ikke. Fortæl videre. Ja. Vi har jo sådan en tankespil, Dennis. Når vi er færdige med det her, at vi lige skal prøve sådan at, hvad det hedder, nævne en film, man har lyst til at se efterfølgende. Har du sådan en film, du lige tænker, den her skal jeg se bag? Ja, og i dag er jeg, jeg vil lige vil sige, at jeg er idéforladt. Det er jeg måske også, men jeg er i hvert fald ikke særlig kreativ. For mig så er det ubetinget være Asterix, Obelix og Cleopatra. Okay. Fordi den, jeg synes, den har de bedste sange. Ja. Oh, jeg er så glad for mad. Ja, jeg er så glad for mad. Og så også kagesangen, der hvor skurken de står og laver den der. Mangler den mund heroin? Nej! Jo! Ja, jeg tænkte jo. Jamen, jeg synes, den har en god historie. Piraterne får også bare nogle tæsk. Ja. Det er min favorit. Ja. Og det var også en af dem, vi morfar faktisk havde på video. Så det er også en af dem, jeg har set flest gange. Ja. Det var altså lige præcis de der Asterix Obelix, det er jo sådan noget, der har været i fjernsynet. Ja. Men det er jo, jeg kan huske, at jeg har set det sammen med min kusine Stine og min fætter Tue og mig og min storebror, også min storesøster. Det er sådan noget, vi har set sammen. Men også altså, fordi jeg kan huske, at når vi kom hjem til dem, jeg kan huske, de havde dem alle sammen. Vi havde dem også. Men der var et eller andet specielt ved at de havde dem, fordi jeg tror faktisk, at jeg havde fået dem optaget over sådan lidt ulovligt fra rigtig film. Så der var ikke alt det her, et DR-logo i venstre hjørne eller noget som helst. Nej, det var bare direkte fra, og det ved jeg ikke, det tiltalte mig bare på en eller anden måde. Men nu siger du det der med, at man skal vælge en film. Altså, jeg har sagt min før, det er jo, hvad det er, Tintin og Hejsøen, tænker jeg. Fordi jeg synes, de minder om hinanden. Altså, og hvis de skulle være en Asterix-film, så skulle det være Asterix og britterne. Det er den, jeg virkelig er glad for. Jeg tror også, det er den, jeg har set flest gange. Ja. Men jeg synes også, at Hans Georg Galler er den ældste af dem der. Jeg synes, at de alle sammen er hyggelige. Ja. Men altså, vi kommer bare ikke udenom, at igen, de der Asterix-film, man har set som barn, og som har den der gammeldags tegnestil, de rammer i hvert fald mig noget mere end for eksempel Den Magiske Trylledrik, eller Asterix og Vikingerne, hvad de nu ellers hedder, de nyere der. Ja. Det betyder ikke, det er dårlige film, det er bare,
I begejstrer mig ikke på samme måde, jo. Det er fuldstændig ret i, men det var også lidt forbundet med, måske, at man var syg i, hvad det hedder, fra skole, så kunne man sidde til Asterix derhjemme, eller der var vinterferie, eller efterårsferie, så kom de i fjernsynet. Altså, det er sådan noget, jeg husker, der har sådan har floreret. Også noget, at man også snakkede med de andre om i skolen, der var Asterix i weekenden. Altså, det er sådan noget, man så en lørdag morgen, du ved. Ja. Når man stod op sådan, før alle andre, så havde man videomaskinen for sig selv. Og så sad man og så Asterix. Ja. Eller så var den i fjernsynet. Det var sådan, ja. Det her, det er virkelig en filmfar, film, man kan se med sine børn. Og den er stadigvæk sjov. Jeg har set den her adskillige gange sammen med mine tøser i hvert fald. Og ja. Det er jo igen det, der vi også har snakket om før, Martin, det her med, at vores børn kan jo også, altså de lader sig jo rive med af vores begejstring. Ja. Så selvom at de måske også godt, altså, de er jo vokset op i en tid, hvor tingene de går noget stærkere, end det vi flaskede op på. Ja. Så der vil jo være steder, selvom der er et rimelig højt tempo, at de vil jo kunne sige, ah, det er noget sløvt noget, eller der er ikke... farverne er ikke potente nok, eller hvad ved jeg, men jeg kan mærke, at mine piger, de kan mærke, at når jeg sidder og små fniser, at ja. Så fniser de med, og hvis jeg sådan virkelig, virkelig griner, fordi de er passet og siger et eller andet super fjollet, jamen så er de med på den. Ja, altså jeg tror også, det der sådan, det er noget, jeg lægger mærke til, altså, jeg tænker meget det der med, så længe det er en god historie, og det er faktisk en god historie, jeg synes, der har til det der med, at det skulle da en god, det er da godt fundet på, at han vil gerne vil teste dem om deres gudelighed ja. I forhold til det. Det er sgu da fedt. Jamen, jeg tænker også, at præmissen på den her film, den er lige i øjet, og det er også det der, altså, jeg tænker helt sikkert også, det er noget det, vi responderede på som børn, det der med, at de skal bestå de her prøver. Ja. Altså, det er jo lidt ligesom, når vi så Bloodsport, ikke også? Han skal bekæmpe dem her, så har jeg da the final boss til sidst, ikke? Ja, og så synes jeg også, den bryder den fjerde væg nogle gange. Altså, jamen, men det tænkte jeg ikke over som barn. Men også det der med, og så pludselig, den bryder også lidt reglerne med Asterix, det der med, at lige pludselig så er der jo noget virkeligheden med, for eksempel det der vaskemiddel med Olympus. Altså, det er jo tydeligvis ikke en joke, som kommer fra, hvad det hedder, forfatteren og tegneren. Det er jo tydeligvis dem, der har lavet filmen, har tænkt, hold kæft, hvor er det sjovt, det her. Altså... Ja, det, jeg tænker også, de har synes, de var rigtig sjove. Ja, og det kan jeg jo godt lide, at den lige bryder den regel, ja da. Der er der. Sådan. Ja, det bliver meget meta lige pludselig. Ja, totalt meta. Ja, men jeg tænker, kære venner, I kan høre på os, at det er ikke et dumt kig. Og man kan sige, at selvom at jeg argumenterer for, at der er... to scener, jeg i hvert fald ikke vil have prioriteret i helt samme grad. Altså kan man sige, den bliver aldrig kedelig. Ja, hvad det er 15% af den her film, som måske, hvor den lige falder ned, hvor man lige kan snuse væk. Jamen igen, vi er nødt til at sige, det er jo stadig ud af en film på en time og 12 minutter. Ja. Jeg sad og så den her i eftermiddags, for at skrive noter og sådan noget, og man kan sige, det var, den var dejlig nem at se. Ja. Altså, men også fordi, at den det kører. Ny prøve, ny prøve, ny prøve. Og så igen, de her vidunderlige danske stemmer, ikke også, der også fører en tilbage til barndommen. Asterix, de oprindelige Asterix-film, de er bare pissegode. Ja, det er pissegode. Så se dem. Altså, de er, igen, de er forbløffende svære at få fat i med danske stemmer på fysiske medier, men jeg har hørt om den her sådan side YouTube. Hvor de ligger. Frihed. YouTube. Rasa. YouTube. YouTube. Men noget vi... YouTube. Det er jo at lægge ud med at sige, at nu gør vi det i slutningen i stedet for. I må endelig gerne give os en anmeldelse der, hvor I lytter til os. I må rigtig gerne skrive til os inde på Facebook eller over Messenger. Vi hører super gerne fra jer, enten med ris, ros eller ønsker til noget, I godt kunne tænke jer, at
at vi skulle snakke om, eller noget, vi skulle tage at se, eller hvad ved jeg. Og så fedt at hilse på nogle af jer til Sci-Fi Con. Nu er vi jo på den anden side, at vi er jo til Sci-Fi Con i Randers, så vi var simpelthen så heldige at møde nogle af jer. Og det var fedt. Det var fedt. Rigtig fedt. Så vi har også, vi er i alvorlig samtale om at dukke op igen næste år. Ja. Jeg er ikke svær at overtale i hvert fald. Jamen, jeg tænkte, at det skal vi da. Det har jeg i hvert fald lyst til. Der er i hvert fald, hvad det hedder, nogle ting, jeg har sådan, du har haft, sådan jeg har haft i hovedet, og jeg tænker, det skal jeg eddermame gøre den her gang. Hvorfor gjorde vi ikke det, agtigt? Hele det der, og det finder vi ud af. Jamen, det er jo svært, når man gør det første gang. Ja. Så her anden gang, så er vi meget klogere, og så står vi ikke ved siden af den mest populære stand på hele Randers Arena. Ja. Ja. Det var hård kost. Det var faktisk ret hårdt. Hvem skulle have troet, Martin, at lyssværd var så populær blandt det voksne publikum? Det er også helt i orden, at det må folk gerne synes er det fedeste i verden. Jeg vil godt indrømme, det var sgu lidt øfferen, at vores bod var fuldstændig pakket ind i folk, der stod i kø og der, til en anden stand. Ja, og folk de kom ind og spurgte os, jeg skal have den her, hvor vi kigger på dem. Jamen det skøre var, det var jo dem, der solgte computergrej og Funko Pops. Ja, altså vi lå virkelig lige mellem to, der var ret populære. Så. Ja, men jeg er nødt til at sige, det ene sted fyldt mere end det andet. Ja. Og det tænker jeg, det så uheldigt kan vi ikke være 2 år i træk, venner. Nej, men det, jeg tror også at næste gang, der skal vi lige have gjort en vis herre opmærksom på, at det er sgu ikke i orden. Der nævner vi lige på forhånd, at det kunne da være dejligt, om man blev placeret andet steds måske. Ja. Så. Men det var fedt at være nede på gulvet. Det var fedt at opleve nogle kendisser og opleve jer. Ja. Utrolig dyre drikkevarer, madvarer. Ja. Det var også en oplevelse. Ja. Det tog hårdt på pungen. Ja, og også mine penge. Ja. Det tog virkelig hårdt på pungen. Nej, hvad det hedder, Dennis. Jeg tænker, vi er der, at vi skal takke af. Hvad venter du på? Noget, jeg glæder mig til, det er den næste Asterix-film, vi skal snakke om. Fordi det kan jeg allerede mærke, det skal vi. Ja. Ja. Så, vi har jo stadigvæk nogle af de gode at vælge imellem. Så jamen, det er godt. Tænker, jeg synes også, det her det smagte af mere. Ja. Så, det er godt. Det var Filmfædres første tegnefilm. Vi håber, I nød afsnittet. Ja. Og håber, I gerne vil lytte med en anden gang. Og tak til jer, der har lyttet med. Og så ses vi jo bare lige pludselig. Martin. Dennis. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.